oi, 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 oi. Rejsen podcasten. Første afsnit. Det skulle min nye podcast. Dagen Drux. Det er mit navn. Og i studio med mig har jeg Silas fra Solan. Manden bag det. Et af de vildeste mærker, Danmark nogensinde har set. Det var... Laver, ja, ja, det er sådan, at vi kører den. Yeah. Laver kollaps med Nike. Laver kollaps med dit. Laver kollaps med dat. Laver kollaps med... Boom, come on. Yeah, it's been a long time coming. Altså, det er jo 15 år. In? Så der, vi har Playboy, vi har Babar, vi har øh, vores venner, vi laver cola med. Vi laver lige nu sammen. Ja. Yeah. Det er community. Hvad siger du til navnet Rejsen? Det, det kommer ud fra, at jeg har fundet ud af, at ved at være så målrettet en fyr, som jeg er, mm. så har jeg fundet ud af, at rejsen er bare lige så vigtig som målet. Mm. Fordi målet tager mm. Mm. en dag måske, hvis du har mål om at lave et event, men rejsen har måske taget fire måneder. Mm. Og især for en person som dig, som laver tøj, mm. Mm. der er... Der, ja. der er der langt fra idé til. Ja, og man finder også ud af, og det er måske også øh, en del af at blive ældre. Man finder også ud af, at når du har lavet et eller andet, om det er et projekt eller et produkt, eller whatever det er, så når du er kommet på den anden side, og når der er gået en måned, når der er gået et halvt år, når der er gået et år, når der er gået fem år, så det som du for alvor kan blive ved med at tage med dig, det er, hvordan du kom hen til at lave det der. Det er den det er den erfaring, det er den, øh, det er den know-how, som du kommer til at bruge næste gang du laver noget, øh, og det er det, der gør, at du, du som menneske udvikler dig. Mm. Sådan har jeg i hvert fald altid følt, og det, øh, jeg kan også ikke genkende til der med at være så målrettet og have en eller anden sådan, være meget ude i fremtiden altid. Og for mig så og for børn var en del af det med at, ligesom, at forstå, at altså, det, det er nu, det er nu og her, det foregår. Øhm, og det er de små ting. Det er de små glæder. Det er, det, når, det er, hverdagens magi, som er det, man ligesom skal huske at være glad for hver dag. Og sætte pris på, ikke? sætte pris på. For mig handler det også mange gange det her om, at når man tænker over det, så er tiden, du arbejder på noget, er jo mm. så meget, meget, meget mere længere. Mm. Og i mm. Danmark har vi det jo meget med, at vi går på arbejde hele tiden, kommer hjem, spiser, vi sover vi mm. Hvorimod i udlandet, der er det siester, og hvad de ikke har, og mm. alle mulige ting, mm. og nyder tiden på en helt anden måde. Mm. Så tiden er så lang, men målet er så kort. Præcis. Så i princippet, så burde din hverdag være det, du gik mest op i, og Præcis. ikke weekenderne. Præcis. Kan du følge mig i det? Hvad du spiser, hvordan du sover, hvem du omgiver dig med, øh, ja, værdsætte den, den kvalitet i hverdagen. De små ting. Men samtidig så, okay, vi starter også rimelig hårdt ud, men, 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 så lad os, men samtidig så, så, lever vi også et samfund, som har... Det er essentielt for os at løbe fucking hurtigt, for at Bare for os selv i vores egne små universer, om det er dig alene som menneske, eller i en lille familiekonstellation, eller en gruppe af venner. For at bare holde julen kørende, så skal vi jo overpræstere lige nu. Bare ligesom for at få, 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 øh, få sådan til, til dagen og til vejen. Og det gør jo også, at så er det meget nemt at miste den der glæden for de der små mm -hmm. ting, fordi du hele tiden ligesom, du skal grinde så meget, bare for at få simple ting til at fungere. Ikke? Vi bor i en dyr by, Æ, vi arbejder begge to med, med, noget, med, noget, med noget kreativt, og hvor vi ligesom, vi har begge to skabt vores eget, vores egen vej. Altså, jeg, jeg er school dropout, jeg er 9. klasse, jeg startede Soland, da jeg var 17 år gammel. Jeg ved, jeg kender ikke til andet end ligesom at selv finde ud af, hvordan jeg kan komme Kom videre. Men så skal man fucking også grinde, fordi at der ligesom... Der, der, altså, hvis du ikke selv skaber din, din mulighed din succes, men så, er der, så, så er du done, ikke? Så er man done. Du snakker lige om, du startede ret tidligt. Ja. Arbejdede i en woodwood -Wood butik Jeg arbejdede i... Øh, øh, da jeg droppede ud af gymnasiet og startede sådan, så startede med at arbejde i en skateboardbutik. Mhm. Øh, og så... Øh, og så øh, var jeg der et par år, og ligesom lærte om hvordan skateboard-industrien fungerede, men også om sådan basics om hvordan en butik fungerer, hvordan man køber produkter ind, hvordan man sælger dem, hvordan der er sæsoner, alle sådan nogle øh, basic ting, som er inden for altså alle typer af, af retail-business. Øhm, og det var på på der var jeg to år, og det var ligesom i det har været omkring 2004, 2003, 2004. Og, øhm, og på det tidspunkt så skete der noget i København, hvor at os der kom fra skateboardmiljøet, vi blev introduceret til nogle mennesker som kom fra graffitimiljøet og til nogen der kom fra klubmiljøet og nogen der kom fra nogle kunstnere og nogen. Så der var lige pludselig sådan en Øh, der var lige pludselig sådan en merge, hvor man ligesom meget af den energi, der er i København nu, hvor man ligesom øh, krydser hinandens veje. Der var ligesom et stort crew, hvor det skete på. <coughs> og flere af de mennesker er nogle af dem, der virkelig har været med til at, at farve København. Og kan gøre, du nævne nogle navne på det? Øh, jamen altså, hvad hedder det... Karl og, hvad hedder det, og Biv for Woodwood. Ja. Øh, mega vigtige spillere i i sådan i Københavns kultur gennem de sidste sidste 15 snart 20 år, ikke? Henrik Vibskov, øh, drengene fra øh, som har øh, VED galleriet, som ligesom begyndte at få amer, amerikanske og engelske kunstnere til, til, øh, til Danmark, der var øh, der var DJs, Juna Barnes, Kjell øh, Tolstrup, øh, øh, en masse mennesker inden for alle mulige forskellige kreative mm. felter. Nogle af dem, altså Bjarke Engels var også en af dem, ikke? Han er en, en superstjerne nu, og, og nogle af dem har holdt den undergrund, men, men det var ligesom sådan en gruppe af mennesker, hvor lige pludselig så øh, var der rigtig meget det der klikkedannelse omkring, at du er fra det her... Øh, øh, altså, det var også midweek breaks fra samtidig ikke? Og hvor at lige pludselig så havde du ligesom... Øh, så havde du shababsene og <laughs> øh, rap rapproducerne og øh, kunstpigerne, som ligesom var på den samme klub hver onsdag. Ja. Øh, og der var jeg, jeg var jo, øh, ja, jeg, var 17, 18, 18 19 år gammel, ikke? Men i det blev to, øh, to Karl og Biv på et tidspunkt fattig, og bare spurgte, om jeg havde lyst til at arbejde i butikken driller han dig nogensinde nu om, øh, nu om dagen, sådan, du, hey, lad mig spille smart, gå du har på det. Nej, <laughs> cool. jeg vil sige, at, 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 at der er meget stor gensidig respekt. altså, for mig så er, at altså, Karl er en af de, er en mega vigtig person i, i jamen, i dansk mode, men også i den nye form for Æ, kultur, som præger modverdenen i hele verden. Okay. Altså. Øh, han hævde Kim Jones til, til København, da Kim Jones lige var kommet ud af St. Martin's. Æh, han linkede op med med. med André fra Paris, han linkede op med Das Snow. Altså, det første, jeg kan huske dem for, det var, da de lavede den der kollab med Adidas på den der sko. Præcis. Og de der t-shirts, de lavede i starten. Og der var jo sådan der, wood, wood, Adidas, what the fuck? Du Men prøv at overveje, hvor sygt det er, at et brand fra København laver en... Altså, hvor det var en af Adidas' første store collab -sesninger. Hvor de lavede alle mulige collabs, og hvor Woodwood var en af dem, ikke? Jeez. Æ, Og altså bare et eksempel, en af de andre sko i den samme øh, i den samme hvad hedder det i den samme konsortium med hvad hedder det? Øh, Release var uhopft, der lavede en sko med Bermagi, okay. der blev øh, der blev trukket tilbage, fordi at Barry McGee havde lavet sådan en tegning, som der var nogen der mente var en, øh, var en asiat, og han er selv asiat, så han havde sådan en, han har sådan en figur han laver så er det der straks skoen tilbage, og altså, de var sådan, lige pludselig var en, en lille bitte butik på, hvad var den dengang, startede med en butik på, på 40-50 kvadratmeter, der lige pludselig var i selskab med dem, som, altså det er nogle af de mennesker, der sidder og styrer de største modhus i verden lige nu. Altså det skal man bare huske, at, og det er, det, er, det, er, det er 15 år siden, ikke? Præcis. Og det er der også nogen, der gør nu om dagen, men det skal vi tale om lidt senere. Hvad hedder det? Jeg har taget et track med, yes. som, øh, som jeg synes, når jeg tænker på, på hvad hedder det, på Solan, ja. så ved jeg ikke, hvorfor der er et eller andet, der, der kommer noget op. Der er sådan tre ord, der kommer op. Det er, det er organic. Ja. Det er uh, autenticitet. Ja. Og så er det, vi får fire ord. Ja. Chill og farver. Ja. Men det er alt sammen noget, som jeg er glad for, at du siger, for det er altid noget. Jeg er alt sammen nogle ting, som jeg øh, ja, prøver at efterstræbe og fyre ind i det her projekt, så det... Øh, er du klar til at høre jeg er totalt klar. Tiana Taylor, Gonna Love Me, Fyrer vi op for? GMAX. Hvad siger du til den? Den skal jeg, den skal jeg høre i morgen. Jeg, jeg, jeg afleverer mine børn i skole, og vokestue. Og så efter at jeg afleveret den sidste så har jeg sådan en køretur, som altså på grund af trafik, det er jo København. København er trods alt en lille by, men, men morgentrafikken kan godt være lidt hæftig. Så har jeg lige sådan 10 minutter, i kvarter i bilen alene, inden jeg kører på kontoret, hvor jeg lige kan lige sådan sidde og lande, og jeg skal 100% høre den her i morgen på den tur. Så hvor gør man Nej, til, at Anna Taylor er, ikke? Nej. Det er hende, der signer til Good Music, du ved. Nå, hende der er ja, ja. med sindssyg krop og ja, fuld hammer ja, ja, ja. på det hele og danser og sådan noget. Sjov er faktisk, at hun var, hun var warm-up for en The Game-koncert okay. i København. Er det rigtigt? Og øh, på det tidspunkt gik man ikke rigtig i Jordans i København. Kan du huske på et tidspunkt, så poppede jo, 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 det bare op. Og øh, man gik ikke rigtig med det, fordi man forstod det ikke. Man gik nej, heller ikke med foams du Nej, nej, nej. nej. Ved. Det, var, det var bare sådan en Ej, ting. Men, der, der vil jeg gerne lige en indskudssætning. Ja. Altså, der er alt for lidt Foams i København. Det er, prøv at... Vi har snakket om det på kontoret i dag. Og mig og, og hvad hedder det? Emil, som er sælger for vores, for vores firma. Som er en young, rødhåret. Fyr, som er fra Danmark, men vokser op i Libanon og, og, og Dubai. Vi sagde i dag, prøv at nu er der ikke nogen excuses, vi skal begge to have phones inden for to ja, uger. og phones er en basketsko uh, fra Nike, som uh, Hardaway... Ja, basketspilleren, du øh, det er ligesom at gå en skistøvle, men øh, hvis du er fra Baltimore, så, øh, så er der ikke andet end Foams, altså. Jeg har et sygt par derhjemme, øh, hvor det er hele øh, den der stæl, øh, sølv, krom ja. og så den orange og sort. <laughs> det er heavy, altså. Ja, ja, ja. ja, ja. Men, øh, der er også mange, der kigger på gaden, når man går med dem. Det er nok, jeg vil sige, at øh, og jeg er jo rimelig... Øh, det kommer måske også ind på mere sind jeg rimelig... Øh, True til, Nike, det er helt klart, det, uh, det, det er mit, uh, mit, mit skofirma. Ja, yeah, og, og, jeg er true uh, til Adidas. Ja, uh, yeah, men det er det, men, altså, vi sidder her alligevel, ikke? <laughs> jo, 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 jo. <laughs> uh, men uh, men, uh, men jeg, jeg har ikke nogen foams, men, men det uh, min, min yngste søn, han, uh, han, uh, han har haft foams, da han, uh, det tror jeg, det var hans, hans, et af hans første på sko, ikke? Ej, hvor vel. men jeg har, jeg, jeg, og det skal jeg da gøre noget ved, altså. Men øh, man var i hvert fald det der med, med Jordan. Jeg har en lidt sjov historie til dig. Det det. Jeg synes, den er sej, jo. Øh, ser mig så med Jordans bog. Og siger, hey, hvor har du de der sko fra? Kan man købe Jordans i København? Så var jeg sådan, ja, yeah, det tror jeg godt, du kan købe. Det var noget i fuld eller sådan noget. Så dagen efter, så var vi ude at shop. Det var random shit. Mig og Tjernetæller. Går rundt. Og så lige pludselig møder vi The Game. <laughs> og The Game er jo den sygeste bipolar. Yeah. Altså. Så han er øh, inde i Louis, var, så siger han lige pludselig til mig, Yo, who are you? Så er jeg sådan, uh, I'm om dagen, så siger han Tanner Taylor sådan, Yo, he's with me, he's alright, sådan noget. Så begynder han at g-check mig sådan der, var, why are you here, og sådan noget, alt muligt. Sådan, bro, jeg har fået jeg er sammen med hende, når hun skulle sjove. Så lige pludselig kigger han bare på mig sådan sådan, What's your name? Så siger han, Daniel. Så jeg, okay, Daniel, you good. Så råber han bare i Louis butikken, Yo, this guy, he's good, he with us, så slår jeg mig. Jeg tror, jeg var måske sådan der 22 eller et eller andet. Jeg så sådan lidt, okay, the game der, to meter høj, tatovering over det hele, kæmpe psykopater, det er den ting. Jeg følte mig lidt sej, jeg var sådan, okay, fint nok, det var let's go, det var sådan noget, ikke? Så det, det er ligesom mode, kan prøv at tænke over det. Det var Jordans Bank, bum bum, lige pludselig, så er du der bare. Og det var, det er i USA, og især i New York og sådan nogle der steder, og også for den sags skyld LA og sådan ja. noget, der er modet bare en, en anden ting, tror jeg, end i Danmark. Ja. Hvor, så, hvor ser du forskellen egentlig? Det for, ja, men men, men det, jeg tror, det som det rigtig meget handler om, det er, at, og specielt hvis du ligesom, altså, altså hvis, du, øh, hvis du tager til The Hood, så er det jo, at, at der er, der er det jo ikke måde. For dem er det ikke måde. Der er det sociale koder, som fortæller alt om, hvem de er, hvor de er fra, hvad de står for, og den måde de bruger Brands som en del af deres identitet. Okay. Øhm, handler jo om, altså det, det går. Det går meget dybere, tror jeg. Øhm, og sådan lidt en, en, en side note, der er jo i mode, er der jo rigtig meget med omkring the diversity og rigtig meget i industrien. Hvem er det, der arbejder i industrien? Repræsenterer industrien? Forbrugerne? Øhm, og der er jo rigtig meget, specielt i USA, er der jo rigtig meget om, ligesom, hvorfor er der ikke flere African Americans? Hvorfor er der ikke flere Native Americans, som er in charge of modehuse, Hvorfor er der ikke, som er, som er, som er synlige? Og jeg har tænkt rigtig meget over det her på det sidste. Og, og tilbage til det der med, hvorfor er det, at de der ting er så vigtige. Og det som, at man kan sige, som, som, som vi har, som, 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 som ikke etniske danskere, også der er kommet hertil på den ene eller den anden måde. Vi ved, hvor vi kommer fra. Min far, han kom fra Tanzania. Jeg har været i Tanzania. Jeg ved, hvilken sprog, de taler i Tanzania. Jeg ved, hvor i Tanzania. Jeg ved, hvad hans stamme hed. Du ved også, hvor din familie kommer fra. Men hvis du kommer fra Harlem eller fra The Bronx, så den del af din identitet har du ikke. Men du ved, at du ikke er rigtig i det amerikanske samfund. Så du er, sådan, du er lidt udenfor, men du kan ligesom ikke gå tilbage og støtte op af, at jamen, hey, jeg kommer eller noget af mig kommer fra det her. Og der tror jeg, og det er derfor, jeg tror, at man øh, har sådan en en, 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 stærk tilknytning til måder at have tøj på. Og udtrykke Brands sig selv. Udtryk, fordi at det handler om identitet. Og det handler om, jamen, hvis du er fra det her hud, jamen, det kan godt være, at du ikke er blot eller crips, men du holder dig stadigvæk til de farver, som det her neighborhood har ligesom svoret til. Eller hvis du kommer fra, fra, fra jamen altså øh, New York, øh, fede Yankee hats, Timberland boots, altså det store Dickies de der koder er jo en del af din identitet, og ligesom holde fast i, hvem du er, mm. fordi at du måske ikke har... Du, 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 din identitet er blevet stjålet fra dig i hele den der tragiske slavehistorie som må Ære. Og det, det kan jeg også mærke, og jeg og hvad hedder det, øh, jeg snakket med, hvad hedder det, med, blandt andet med, med nogle andre øh, folk i mode, som har afrikanske rødder, men fra Europa, men de ved, hvor de kommer fra. Og der er jo sådan en ting, hvor at, det ved du også, det er jo, sådan en, det er jo nærmest en høflighed at man siger, hvor kommer du fra? Det er en måde man anerkender personen også som ikke er øh, europæer eller ikke er helt europæer. Men siger, hvor kommer du fra? Det er en måde at anerkende hinanden. Hvis du siger, hvor kommer du fra, til en en African American, så er det jo insulting, fordi han er American, men han er stadigvæk gjort forkert i sit samfund. Så bliver jeg nødt til at spørge om noget. Ja, fordi de fleste tror jo, at du har dansk ja. Men jeg har ikke noget dansk pas. Du har svensk pas. Ja, jeg har svensk pas. Og øh, når jeg går, øh, hvad hedder det... Når jeg tager ned til Montenegro, ja. så er jeg jo dansker, jo. Ja, ja. Og når jeg er i Danmark, så er jeg heldigvis ud af og, ja. ja. Og, og kunne godt ligne en dansker. Men der er jo ikke måske så dansk. Og øh, med årene føler jeg mig mere og mere dansk. Ja. Øhm, så jeg, jeg synes, at øh, jeg er lidt fra det hele. Ja. Og tager lidt af det hele med. Ja. Både mine vennersting og min familiesting og danske ting og jeg føler faktisk ikke rigtig jo jeg føler mig mere knyttet til Serbien og det er også fordi Serber virkelig er nationalister, ikke? <laughs> men øh, hvordan ser du dig selv egentlig du har jo både svensk øh, fra Tanzania blod og polsk også hvis ja, jeg ikke er præcis, helt forkert på præcis. det hvor ser du dig selv Jamen, og det kan man sige, det paradoxale er jo, at jeg er, jo, altså jeg er, vokset, jeg er vokset op imellem Sverige og i Danmark. Øh, jeg, har aldrig, jeg har ikke noget dansk familie. Nu her og jo så skabt nogle danske medborgere igennem, øh, igennem mine børn, men jeg har, ikke, jeg har ikke nogen dansker i mit familietræ. Øh, men jeg har boet her det, det meste af mit liv, og jeg har boet i København, siden jeg var 12 år. Øh, så rigtig meget af mig identificerer mig jo som... Øh, som, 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 dansker og som københavner rigtig meget. Øh, det er sjovt, du siger københavner. Ja, men og det er ikke noget med, at altså, jeg har jo også boet i Jylland i mange år, og øh, har rigtig mange steder i Danmark, hvor jeg føler mig godt tilpas. Men grunden til, at jeg siger københavner, det er fordi, at i tilbage til lidt med, at jeg ligesom ikke har taget den lige vej til det arbejde, jeg har rigtig mange af de ting, som jeg har fået, som jeg ikke har fået på en skolebænk, men som jeg har fået andre steder, er ting, jeg har fået i min opvækst her i København. Og det er derfor, at jeg sætter det meget, meget højt. Øhm, øh, jeg har, jeg kommer ikke fra en, en stor familie rigtig meget. Min familie af mine venner, som jeg har lært at kende i København. Øh, så det er ligesom... Så, så, så på den måde... Og det er jo klart, når jeg er i rent arbejdsmæssigt, når jeg hvis jeg er i Paris, så er jeg fra så er jeg fra, hvad hedder det, så er jeg jo fra Danmark. Mm -hmm. ikke? Så Solen er et mærke fra Danmark. Øh, når jeg er i Sverige nogle gange så oplever jeg, selvom jeg taler flydende svensk og taler svensk til svenskere, så taler de nogle gange engelsk tilbage til mig, fordi jeg er jo fra Danmark. <laughs> øh, og, øh, og så nu, long story nu, short, so. hvad føler du dig egentlig? Altså hvis du skal give det et ord bare menneske, ikke? Ja, jeg, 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 jeg tror at øh, altså, jeg tror mere, at jeg føler mig som, øh, som en farvet person i et dominerende hvidt land. Okay. Det er jo ret, når du, national... Når du siger sådan, ikke? Så skulle jeg så spørge for du har også snakket lidt om, at du har undret dig rigtig meget over, at der ikke er nok øh, farve, hvis man skal ja. sige det sådan, i de ja. store muse. Nu er der jo Virgil, som er kommet ind hos Louis Vuitton, for mm -hmm. eksempel, som er noget helt vildt stort mm -hmm. i gamle dage, selvom det ikke er mode på den måde, men der var jo Fubu for, mm -hmm. for, for mm -hmm. os, by mm -hmm. os og sådan yeah, nogle der ting. Yeah. Har du nogensinde oplevet nogle gange, at det med at se ud som Silas gør, har været et problem med at trænge ind i den danske modebranche? Øh, uh, ja. Yeah. Men ja, ja, selvfølgelig har jeg det. Og man kan sige strukturel øh, racisme er, det noget, bare... er en del. Af en, er jo ligesom det er en del af vores øh, vores øh, vores hverdag i alt om det er mode eller ikke er mode Men jeg vil dog sige, hvis du starter ud med at bryde alle reglerne, så bruger du heller ikke særlig meget. Altså så bliver det jo sådan. Jamen, hvad skal altså da vi startede Solan? Det var jo før. Øh, altså det var det var, det var før sociale medier. Det var før øh, Øh, internettet som som salgsplatform var blået op, og man kan sige, vi brød så mange regler på én gang bare med at starte et tøjfirma, så i så unge en alder øh, og ligesom sige fuck alle regler, vi gør det på vores måde, så, så det der med at se anderledes ud end dem der arbejdede i branchen, det var altså det var jo bare en ud af mange ting der blev brudt. Og fra start af, så var vi jo så meget i opposition, opposition. Men det var der heldigvis mange af de andre også var. Altså, tilbage til, til, til Woodward, øh, jamen, altså, det var nogle graffitemalere fra Roskilde, ikke? Øh, og og mange, altså, så Henrik Vipsgaard, det kan godt være, han var uddannet på en, på en god skole i London, men han gjorde tingene. Så der var også en en periode, hvor der blev lukket op for, hey, guys, gør tingene på jeres egen måde. De mm. behøver ikke at være... Øh, jamen, altså alle dem, der kom før os, som også øh, har været rigtig vigtige i, i, i at bygge dansk mode op. Men jeg vil stadig våge og påstå, at de brands, vi var måske en af de sidste, der kom ind der på samme tidspunkt, men den måde, de brands gjorde på, det har været formlen på, hvordan du starter et brand inden for mode efter det. Okay. Og det er også, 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 også dine Goya, og det er også Bamboo og Færgarden. og det er... Jamen, øh, jamen, så nu kan du snakke om øh, Astrid Andersen og Cecilie Bainsen og altså, der, der er masser, masser masser, men der var før og efter den periode. Hvad hedder det? Du svarer meget kort på det, og det er også fint, fordi det var, man behøver ikke tale alt for meget om det der, mm. men øh, jeg så Kanye West udtale sig om, øh, han blev også, fik også lidt sviner for det, men mm. jeg synes, det var meget interessant. Han talte om, håber, vi bliver vi med med at tale om racisme, lad os tale om klassisme. Mm. Og den øh, samtale havde jeg faktisk med en Mm. Og øh, selvfølgelig er racisme noget af det værste i, i, mm. i verden. Mm. Men øh, man taler ikke særlig meget om klasse, så man, mm. Hvad jeg mener med det, det er? Lad os sige, at øh, op på Jobcenteret, mm. når øh, Brian fra Brøndby mm. Strand kommer med mm. fuld af, nu skal jeg til at sige, bullrot, kan du huske nej, det? Nej, jeg forstår, ja ja, ja, du, ja, ja, Så bliver han måske stadig mødt af samme øjne, som Ali mm. fra Højtostrup vil gøre. Mm. Og det taler man bare ikke særlig meget om. Kan du følge mig? 100%. Øh, hvad, hvad er dine tanker egentlig om det? Jamen, altså, altså, det... Ikke fordi selvfølgelig at racism er racisme meget værre, ja. men jeg synes, at øh, jeg kan selv mærke det. Jeg, siger, jeg plejer altid at sige, at jeg er heldig. Mm -hmm. Jeg hedder Daniel. Mm -hmm. Men mm -hmm. jeg er selvfølgelig. Jeg taler udmærket dansk, når jeg gider. Mm -hmm. <laughs> Ved at, øh, og jeg kan da stadig godt mærke nogle gange, når jeg åbner min mund, eller et eller andet. Så kan jeg mærke på, at jeg skulle sgu mm -hmm. arbejde lidt hårdere for mm -hmm. nogle ting. Og det skal ikke lyde som, en eller anden. Nej, nej, det var, Fordi jeg elsker skudderne, og jeg elsker rigtig mange ting og sådan noget der. Men altså, hvad, hvad, hvad synes du om de ting egentlig? Men det interessante er jo, at i et land som Danmark, hvor at der er rigtig mange ting, der er fucked men der er også rigtig mange ting, der virker. Mm. Og man kan sige, når fundamentet er, at i gåseøjne, så kan alle få en uddannelse. Når det er et fundament, så har du grobunden for, at alle kan skabe deres egne apropos rejse. Men det, som holder folk fast i nogle strukturer, som er uhensigtsmæssige for dem, og som uhensigtsmæssige for samfundet, er jo i Danmark meget mere hvad hedder det, klasseforskel, end det nødvendigvis er racisme. Fordi igen i gåsøjne, så kan du ikke få, du kan ikke få afslag fra, din, fra en uddannelse på grund af, på grund af dit navn. Eller hvor du, nej, sorry, du kan ikke få afslag på grund af, hvor du kommer fra. Men ude i samfundet, så kan du være uddannet og ikke kunne få et job, på grund af dit navn. Og det er ikke kun racisme, det er også øh, det er også, hvad hedder det, klasseforskel. Klasse, ja, yeah, ja. Yeah. Og og når vi også lever i et samfund hvor at der kommer der kommer et skel mellem, mellem mellem rig og fattig, jamen der, så kommer der selvfølgelig også et skæld med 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 altså også så kan det godt være at, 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 at vi er et sted, i hvor man bare det at komme fra København kontra at komme fra Ishøj. Mm. Der er nogle andre barriere for at komme derhen til, altså bare til at få ro til at finde din egen vej. Som også er sådan, det er også et problem, som, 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 øh, som man aldrig snakker om. Jamen okay, alle de, unge, alle de her unge drenge, som ligesom kommer uden for systemet, som ikke bliver samlet op, men de, de har jo alle, alle de her muligheder. Jo jo, det kan godt være, at de har alle de her muligheder. Men hvis deres hverdag skaber et, et, et tryk, der gør, at de ikke kan finde ro til selv at selv overskue, hvad muligheder de har, så er det jo lige ligegyldigt, at de har de muligheder. Mm. Og det mener jeg også i et land som Danmark, rigtig meget handler om, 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 om klasseforskel. Præcis, og det, nu ved jeg ikke, om du har set, vi lavede det der Talk Concert, som var sådan en uh, ting, hvor at vi inviterede Iron og Grime Daly som en af de største... Uh musikmedier i, i, i England. Mm. Uh, vi inviterede Iron Apart, som er en af de største retail sneaker stores mm. og brand i hele verden nærmest. Mm. Skal jeg sige. Mm. Uh, og så en, der hedder Vooch fra Copper 90, som er et kæmpe fodboldmedier. Ja, ja, uh, det siger jeg bare lige for at forklare til seerne, ja, så vi ikke bare snakker gode sprog. <laughs> uh, og der, uh, det lavede jeg, fordi at uh, jeg faktisk følte, at uh, vi skulle prøve at educate på en ny måde. Mm. Det er jo ikke, som jeg skrev i Your Man, eller sagde i Your man. min 20-årige mig ville jo aldrig nogensinde komme til et foredrag, hvad mm. rager det mig. Mm. Men hvis vi kunne spejse stop med nogen udefra, mm. plus lave lidt koncert, endda var det gratis. Jeg brugte mm. al min tid gratis på det. Mm. Jeg fik ingen krone for, at jeg mistede rigtig mange penge, fordi tid er jo lige med money. Mm. Men det er jo sådan nogle der ting, jeg synes, man skal gøre. Man skal tænke i nye veje for ligesom mm. at, at lære folk på en måde. Fordi jeg synes, jeg ved... Ikke noget, jeg synes, at jeg ved at noget af det der holder så mange mennesker tilbage, det er deres comfort zone. Præcis. Fordi at det er meget nemmere bare at være i, hvad hedder det, i det man er i, mm. fordi for at kunne tage et skridt videre, skal du gøre dig selv vulnerable. Altså Præcis. du skal gøre dig selv sårbar. Og det er rigtig frækt. Så det er meget nemmere bare at blive her. Mm. Øhm, men når alt det er sagt, og den jeg vil ikke sige tryggestemning, fordi den nej, er ægte, nej, det er, men det er en, og så skal men, vi faktisk men, spille et nummer. Men det er en vigtig, men bare lige for at sige, altså det er jo en rigtig, rigtig vigtig, øh, det er en sindssygt vigtig samtale, og det vigtige er også, at man kan have samtalen, hvor det ikke er hvor det ikke bliver akademisk, og hvor det handler om statistik, hvor det ikke bliver øh, kontrært, hvor det handler om at få en eller anden, øh, en, at blive uvenner med, hvor man rent faktisk bare kan bare snakke, snakke om det. Om det. Og præcis, og noget af det, jeg ved ikke, om du har lagt med til, det er ikke så tit, jeg, det er faktisk rigtig sjældent, jeg... Øh, Øh, snakker om politik øh, på sociale medier. Fordi jeg plejer altid at sige, at jo mere og mere og mere man snakker om politik på sociale medier, jo mere prøver man at skabe et også af dem samfund mm. Og jeg vil bare allerhelst have, at vi alle sammen ser hinanden som mennesker. Mm. Og bare, fuck hvor du kommer fra, hvad du hedder, mm. mere kultur. Lad, lad os lære hinandens mm. forskelligheder. Mm. Ikke? Og så prøver jeg at sige, at er jo klar. Ja. Når det så er sagt, ja. så er vi jo fucking glade for at være her. Mm. Og du har faktisk taget et nummer med. Jeg har taget nummer med som er så dansk, som det kan være. Altså, det er, det hvad hedder det, for og, ligesom at binde det op, så var det et nummer, som øh, vi brugte til vores modeshow, og øh, jeg, ja, nu synes jeg, vi skal spille det, det er en, en synes jeg, meget, meget undervurderet dansk kunstner, øh, og som også er, som, som nu er undervurderet i hans, da han var på hans, hans største, var han jo en kæmpe, kæmpe stjerne, og en, øh, en grinder, altså der var på tur hele tiden, og spillet torsdag, fredag og lørdag hver uge, Æh, ja, lad os høre nummeret, så kan jeg... Kan du introducere okay. den? Jamen, det er Peter Belli, og nummeret hedder Kun 4 Døgn. Let's go. Det er alt, hvad vi har. Det er alt, hvad vi har. Er vi færdige? Nej, så ikke. <laughs> vi har masser af tid endnu. Wow, et nummer. Ja, jeg synes... Øh, det, som, som, som er interessant ved det, det er, øh, jeg har haft sådan en periode, hvor jeg netop har kigget på mange flere danske artister, og så lyttet til altså Peter Belli, og også Sanne Salemundsen, og nogle af de der mega, mega folkelige. Okay. Men så kigge på, dels kigge på noget af det musik, de lavede, inden de blev kendte, da de var helt unge, og kig på noget af det musik, som var på deres hitplader, men som ikke var hitsende. Øhm, og, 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 og det her er, er hvad hedder det... Var et af dem med det cover-nummer cover, cover, øh, af, hvad hedder det, af Exile. Øh, men jeg sy jeg synes faktisk, at det, det her, hans version er bedre end originalen. Øh. Altså, øh, jeg var ved at... Jeg, jeg græd, da Kim Larsen døde. Ja. Altså, de sted. Og det sjove er med Kim Larsen... Øh, Sjovere, det kan man ikke sige, men det der er med Kim Larsen, at øh, noget af det første, du lærer, når du kommer til Danmark, øh, mine forældre, det var at høre Kim Larsen mm, mm. Fordi han rooter jo for The Underdogs. Mm, han er meget. Ja. Så... Øh, gør det stadigvæk. Dansk, gammel dansk topmusik, ja. altså der, ikke? Det er fucking top. Ja, og der er den der, altså... Øh, også øh, både Kim Larsen og, og, øh, og Peter Belli og, og, rigtig, rigtig mange andre. Der var også det her grind over det. Altså sådan, man var ude at spille hele tiden. Hele tiden var man ude at spille og der er et eller andet sympatisk i den her måde med at være, at være kunstner, men være en, en, nærmest være kunstner og arbejder på samme tid. Og hmm. det... er øh, altså... Det var i hvert fald meget soulful, Silas. Mega soulful. soul -line. Ja. Kan det passe, at det er Sjælland? 100 procent. Kort, da du skal kort, lave navnet. Kort, øh, navnet kom før, før brandet. Det var bare mig og min homeboy, som var havde været til skateboardkonkurrence i, uh, i Svendborg. Uh, uh, side info, Svendborg havde en uh, en popping skateboard scene nogle år, og så døde det ligesom lidt ud igen. Uh, men vi var til en skateboardkonkurrence i, uh, i, hvad hedder det, i Svendborg. Og ligesom hele Københavner-crewet, alle uh, the OG's Æh, Kring og Anton og Guerrero og alle, ligesom øh, Alice og alle de De har lavet sådan nogle t-shirts til den der konkurrence, hvor der står København på. Æh, og, øh, og så jeg var jo en lille kid, jeg var ja, 15-16 år gammel. Altså det var en af de. Det var sådan. Da jeg begyndte at rejse med skateboard, ligesom bare med homies, uden øh, uden øh, uden parents eller noget. Og så øh, var vi til konkurrencen, og så er der en af. Jeg tror faktisk, det er, det er Kring, som ligesom tager mig til side, og så siger han, hey, jeg var en, jo en kid, ikke bare helt stugt. Hey, du skal også have sådan en her på, fordi du er også en del af københavn og jeg var helt stugt. Altså helt stugt. Og så ligesom dagen efter, sådan euforien er, har været sådan, blive sådan acceptet til at ligesom at skulle skæle den der København-t-shirt. Øh, og du ved, drengene fra Aalborg og drengene fra Aarhus og alle de andre, øh, det var en lille bitte scene, der Det var sådan, folk var sådan lidt, ah, fuck de der, nu kommer de bare, Københavnerne kommer og spiller smart, ikke? Og det var selvfølgelig ikke nogen fra København, der vandt konkurrencen, men øh, vi vandt efterfesten. Øh, <laughs> selvfølgelig. <laughs> Hvad hedder det? Så på vej tilbage... På alle aspekter. På alle aspekter. Så på vej tilbage øh, på vej tilbage over broen, så når vi ligesom kører over Storbølsbroen og i går, så han lander på Sjælland, så sad jeg meget min homeboy og lavede sådan en, for at få tiden til at gå, ikke? så lavede vi sådan en leg, hvor man skulle sige et oversat ord, men som var oversat som en danisme, så det var forkert, og så skulle den anden gætte Og så siger han Soland, og når han siger Soland, så kigger jeg op på skiltet, hvor der står Sjælland, og hvis du oversætter Sjælland, så er det jo Sealand. Det er jo det, når du ligesom står op i et atlas. Så hedder det jo Silan, som ikke rigtig giver nogen mening. Men når han siger solan, så kigger jeg på Sjælland og siger. Sjælland. Og så kigger jeg på ham og siger, hey, lad os begynde at lave t-shirts, hvor der står solen på. Det er det. Så I det... starter med t-shirts. Er med det t -shirt. ikke det, man næsten altid gør, når man skar deres tøjmærke? Jo, altså, og det... BLS gjorde det jo også. Jo, og... Men det er jo, det er jo fordi, at en t-shirt kan du lave uden at skulle lave andet end at design printet. Og så putte tryk på. Ikke? Men ja. vi havde jo ikke... Altså, vi vidste, der var ikke... Man kunne ikke google t-shirt print. Altså, det var sådan noget... Det er ikke for at Var det virkelig så langt tilbage ikke, at man ikke kunne gå ned i pisseranden og lige trykke ah, noget. hos uh, ah, Sally der nej, på nej, det var, nej, noget Sun Factory? Nej, det var det var ja, det er ikke for at skulle lyde, skulle lyde som en gammel, uh, en gammel mand, men Du er pisse gammel. Man. Men men jeg kan tydeligt huske at dagen efter så, så gik vi hjem til min homeboy, og så skulle han have ligesom, han af hans forældre til at bruge internettet, fordi det var jo et modem, så hvis vi brugte internettet, så kunne man ikke være på virke telefonen, ikke? Og så, øh, og så, det, og så gik vi ind, til, ind, ind, på UB, rest in peace. Og så søgte vi på t-shirt med print. Og så kom der, jeg lyver ikke, der kom fem hjemmesider op, som var totalt ubrugelige. Og hvor internet var jo sådan noget hobby noget. Dem, der lavede hjemmesider, det var jo sådan nogle, øh, det var også nogle nerds, der gjorde det som hobby. Så der var, det, var, det var helt ubrugeligt. Så, var det, så vi var sådan, okay, der er, ikke, der er ikke noget at gøre. Vi må bare tage ind på hovedbanegården. For der var der sådan en, øh, en fotobusik, der fremkaldte billeder. Og der kunne du få fremkaldt billeder på t-shirts. Så kom vi ind med et af fire ark, hvor vi havde printet logoet ud på en shitty printer. Ikke? Så printede sådan en logo ud, og så ind på, øh, på, hvad hedder det, på den der fotospot, og så havde de full of the loom, eller en eller anden t-shirt. <laughs> full of the loom, ja. <laughs> og så kopierede de jo, de to en kopi oh. af vores dårlige kopi ja. som de kopierede over på sådan noget, øh, altså sådan noget, du kunne stryge på. Sådan en transfer Og så, stryge ja, så sådan, ja, men, så sådan pressede de med sådan øh, presset nedover. Men det gjorde så, at alt, hvad der var hvidt der, ud af logoet, det blev sådan lidt gult. Og, sådan, oh. så, og så på t-shirten, men... Men, Men, de gjorde det, man. Og de, jeg tror, de altså kostede de sådan noget 200 kroner stykket, ikke? Men det endte jo op med, at jeg tror, at vi lavede fire t-shirts, og så var vi i gang. Og så var I i gang. Så var vi i gang. Med, med Så var vi i gang, ja. Shit. Så det første, de første t-shirts, jeg lavede på Rødbænken. Dybe ting. Og så øh, har du lige lavet Fashion Week? Ja. Yeah. Men du har holdt pause i hvor mange år? Vi har været væk fra Københavns modeuge. Øh, altså, vi har stadigvæk kørt, kørt øh, vores salg og vores operationer fra Men sådan på, på showkalenderen med at holde show, har vi været væk i seks år. Og det er jo ret interessant. Ja, og... Hvorfor gør du sådan noget? Jamen... Er der ikke mange penge, der rører væk der? Altså, hvorfor jeg går væk, eller hvorfor jeg kommer tilbage? Begge ting. Hvis jeg starter med, hvorfor jeg går væk, så gik jeg væk, fordi at vi havde lavet... Vi havde lavet 12 shows i træk i København, og øh, vi var en af de eneste, der lavede rene herreshows. Så vi var et... Vi havde, der var rigtig mange mennesker, der kom til vores show. Rigtig mange mennesker til sidst. Og lige pludselig, så tror jeg, at vi følte to ting. For det ene så følte vi bare, vi bare konkurrerede med os selv hver sæson. Det er jo to gange om året, man laver det. Så følte vi op, okay, hvad, hvad skal vi gøre anderledes nu? Når, så kan vi gøre det her, så kan der komme endnu mere mennesker. Eller så kan vi gøre det her, så synes de, det er endnu federe. Men det blev sådan en, det blev sådan en hvor bare konkurrere mod sig selv, uden rigtig at have sådan en idé med det. Samtidig med, at vi fik en lille bitte smule storhedsvandvid. Så hvor vi jo sådan, pff, fuck, hvis vi er en af de største shows i København, Hvorfor skal vi så holde det i København? Hvorfor er vi så ikke i London eller i Paris? Så prøvede vi Paris en sæson, det. altså det var jo til at komme fra og have spillet sådan øh, spillet spillet hyggebold i KB ikke? og så bare tænke fuck det jeg tager over til Tottenham og bare spiller med og tror man kommer på øh, på benen eller jeg tror man overhovedet kan få billet til kampen ja. det er jo, altså så øh, så vi blev øh, så vi prøver at tage penge der havde vi en gang i Paris tre gange i London og til sidst en gang i Milano hvor det bare var altså det var nogle gode ting, vi lavede, men dyrt, og lige pludselig så står du i en, så står du i London, hvor du har Burberry og Paul Smith og Vivian Westwood, kæmpe, kæmpe etablerede brands, samtidig med, at du har en af verdens bedste modeskoler, så de, de talenter, som de fokuserer på, det er jo ikke en eller anden no-name fra København, det er jo nogen, som er fra den skole, som skal holde tre store shows, og så tage til Paris og begynde at arbejde for det modhus. Og altså, det, der er jo et system for det. Så når du bare kommer ud fra, hey, jeg vil også gerne holde et show, så er det bare sådan, ja, yeah, du kan godt holde et show, men altså, du, du, får ikke det, det, det du får ikke det support, fordi du er no-name, og vi, altså, du er ikke en del af vores system. Mm. Øhm, og så efter det... Og så kom I tilbage? Nej, men så efter det, så var vi sådan... Så var vi done. Og så var det det var i samme periode, hvor Nike approached os øh, og ville begynde at arbejde med os, og så var vi sådan, okay, lad os ændre vores fokus, og så fokusere på, på at prøve at gøre det her Nike-projekt så godt vi kan, og arbejde med nogle collabs i stedet for, og ligesom skabe noget, noget energi nogle andre steder. Så Nike uh, kontakter simpelthen jer, ja, det er ikke omvendt, det er ikke der, der sidder der, hey, hello Nike, uh, I want to do this, du helt, uh... det, det tror jeg simpelthen det tror jeg ikke kan lade sig gøre, altså, jeg tror, jeg, jeg, jeg tror ikke... Heller ikke igennem kontakter? Hvordan ser den mail ud? Får du bare en mail, hey, hello, I love you, man, well, let's Nej, do it? Nej, jeg, jeg, øh, jeg får en... og øh, der er nogle informationer, som jeg kan give, men jeg får en mail hvor at øh, fra, fra, hvad hedder det, fra en bekendt, der, der, hvad hedder det, der arbejder med et projekt for Nike, og han siger, der er sket noget i Nike SB, som gør, at et projekt, de havde, det kan de ikke lave mere. Og det projekt var noget, hvor at Nike SB, som er deres skateboard-ting, arbejdet lidt med noget, som var uden for skateboard. Og på det tidspunkt havde de lavet uh, Fragment med Hiru Hiroshi Fujiwara, som er en, til dem, der ikke ved det, som er en, en, en japansk legend inden for kollaps og udvikling af produkter. Øhm, og som ligesom har været en, han er en af de key-personer i verden inden for den nye form for måde eller sweetware, eller hvad fanden du vil kalde det så de skulle ligesom lave noget, der fulgte op på det, og det, som de havde tænkt sig, kunne de af nogen grunde ikke, altså det var done, det kunne de ikke lave. Så de ville have, de ville lave et projekt med nogen, der var inden i modet, men der kom fra skateboard, og der forstod skateboard. Og Eric Koston, som er en af deres store pros, skulle ligesom være sådan, skulle være udgangspunktet for projektet, og han havde gennem rigtig, rigtig mange år været fuldstændig forelsket i København, fordi han altid var kommet her til, til den som, hvad hedder det, som, øh, som drengene ude fra Copenhagen Skatepark laver, som hedder Copenhagen Open, som er en meget anderledes skateboardkonkurrence, men som er en af de skateboardkonkurrencer i verden, hvor der kommer flest pros. Øh, så han havde et forhold til København, så, lige der, altså, så det er jo en blanding af, der var noget i gang, der faldt på jorden, og at der ligesom stjernerne stod rigtigt. Og så var det ligesom, så fik vi, vi blev spurgt, om vi kunne være interesseret i at tage et møde, og ud fra det møde fik vi lov til at give et pitch. Men for dem, eller jeg kan jo kun tale for, hvordan det har været for os, men måden det fungerede på, og det, det er jeg ikke sikker på, at jeg nogensinde heller har, har snakket om, men det var, at vi havde et møde, og så fik vi rigtig meget information. Så fik vi lov til at se et billede. Og det var fordi, han havde en, han havde en ny sko, som de skulle tage lån til. Som var den første skateboard-sko, hvor de brugte FlightNet-teknologien. Vi, altså, vi fik lov til at se et billede. Vi fik ikke engang lov til at holde telefonen. Vi fik lov til, at der var en, der holdt en telefon op, og viste os et billede af skoen. Og så sagde de, kunne I være interesseret i at lave et pitch? på den her sko. Ja, ja. Men altså, kan vi få nogle tegninger af den? Kan vi få nogle billeder? Nej. Fordi den er hemmelig. I kan ikke få noget. I skal lave et pitch ud fra bare, hvad vi viser jer nu. Og når man, hvad skal pitchet indeholde? Det må I selv finde ud af. Wow. Når, okay, skal vi pitche et design ind? Skal vi pitche et koncept ind? Skal vi, altså, skal vi sige, hvor det skal sælges? Skal vi, altså, hvad, hvad, hvad skal vi ligesom... Det, det, må, det måtte vi ikke få at vide. det er op til jer. Vi kan ikke fortælle om kriterierne for, at vi siger, okay, de har den. Det, det er en del af, det, og jeg ved, det er jo bare sådan, det var for os. Det er jo, altså, det er jo, jo, jo sikkert forskelligt, forskelligt for andre, at de arbejder sammen med. Ikke? Hvor lang var dit pitch så? PowerPoint, PDF'en? Ja, men det var jo så det, fordi det var så der, hvor jeg var sådan, okay, øh, det er Nike SP, det er skateboarding, hvordan arbejder de fleste skateboard? eller firma eller skateboardbutikker, de er rimelig meget fra næse til mund. Måske skulle vi prøve at lave noget, hvor vi rent faktisk præsenterede noget, eller bare, hvor, hvor der var tænkt på alt, fra start til slut. Og måske skal vi være øh, måske skal vi også sådan, være lidt øh, overconfident. Så vi, vi, vi lavede et pitch, hvor vi havde, fra, altså selvfølgelig også design, men vi, hvordan skulle vi kunne designe? Vi har jo ikke set skoen, yeah. så vi skulle prøve at memorere skoen. Det var midt i sommerferien, så jeg sad i et sommerhus. Min designassistent, han sad i et andet sommerhus. Så skulle jeg ringe til ham og prøve at forklare, hvordan den så ud. Sende nogle billeder af nogle andre Nike-sko, som lidt lignede den, og prøve ligesom... Og han var engang med til mødet. Så skulle han tegne skoen baseret på nogle ting, jeg måske kunne huske. Samtidig med, at vi skulle lave en version af den, som var federe end originalen. Og så lavede vi så et fuldt, ligesom fra, altså et fuldt koncept fra med, med, alt. Og så lavede vi ud med ligesom at komme med et koncept, hvor vi skulle lave tre projekter. Så, så vi var jo sådan, hvis I åbner døren, så kommer alle vores venner ind. Jamen forstår jeg, mener? Mm -hmm. Hvis I bare sætter døren på klem, så, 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 så vi, lavede, vi et pitch. Vi lavede pitch, hvor vi ligesom, hvor, at, øh, hvor der var tre projekter, og Øh, hvor, hvor det skulle sælges, hvordan det skulle sælges, hvor det skulle launches, pressestrategi, alting. Men, men når jeg hører det her, du ved, og når man tænker på uh, Solan med no disrespect, så er det jo ikke en af de største brands Hell no. i Danmark. Hell og no. Og slet ikke måske på den tid. Nej, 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 nej. Og uh, jeg har et spørgsmål, jeg kan kigge på min uh, computer herover. Yeah. Uh, føler du egentlig, at du har fået den anerkendelse? Fordi nu siger jeg bare, hvordan jeg har det omkring mm. det. Jeg synes jo, det er jo for hjernedødt. Fordi er der overhovedet nogen i Skandinavien, der har fået lov til at lave noget med Nike på den måde? Altså sådan virkelig, altså... Vi snakker... Det er ikke bare én gang, du har lavet. Det er flere gange, du har lavet noget med Nike. Mm. Og det er som om, at... Når du bare går rundt og er i... Ja, ja, det. Hvad, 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 tænker du om alt det der? Synes du, øh, at du har fået den anerkendelse? Er du pisse lige glad? Eller hvor, hvor, er vi egentlig henne? Fordi for mig så virker det som om, det er sindssygt, at det ikke er... Det kan godt være kollapsende på international plan, og sælger sikkert rigtig godt alle det til, men når jeg er i Danmark, og du ved, mm. så er det ikke fordi, at den er deroppe. Nej, nej. Men, men, og det giver jeg dig fuldstændig ret i. Jeg tror, jeg har, jeg, øh, jeg er ikke så fokuseret på, om, jeg føler, at vi har fået den anerkendelse, hverken for Solen generelt, eller for, for hvad hedder det, for, for, de der projekter. Øh, fordi, altså, som du selv siger, vi er jo trods alt stadigvæk et lille brand, også i skandinavisk kontekst, i nordisk kontekst. Bare lige hurtig indskudsætning. Hvor sælger I mest? I hvilket land vi sælger ja. mest? Øh, det, Hvor er I mest flyvende han? Øh, ja, det må være UK. Okay, Syn. Ja, det må det være. Okay. Men du skulle, ja, Men så er det andet der med. Øh, men, men, men. Men. Mit fokus ligger rigtig meget på hele tiden at udvikle brandet. Og prøve at holde en integritet. Og prøve at være true til det, som jeg tror, brandet skal. Og det gør jo nogle gange, at man ikke altid tager det easy route. Og nogle gange. Altså, vi har rigtig mange gange valgt at stoppe produkter, som var dem, der solgte bedst, for ligesom også at prøve at hele tiden have en balance med at ikke at malte den. Øhm. Fordi den største selvmord, du kan lave som brand, synes jeg, det er jo, at du bliver for populær. Og så dør du. Det det. Altså, så kommer du aldrig tilbage. Nej, eller så er det i hvert fald rigtig, rigtig svært at komme tilbage. Og det er jo ikke, det er jo ikke for, at, altså, der er jo masser af ting, som jeg godt kan se nu, at vi kunne have gjort anderledes eller smartere, og, og man bliver kun, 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 bedre og skarpere. Men, men i, forhold til, i forhold til anerkendelse, så, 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 føler jeg egentlig, at øh, altså også når vi er ude i verden, og de butikker, vi sælger til, er de butikker, som altså for mig er nogle af de bedste butikker i verden, og de mennesker, som har supportet os internationalt i overvis af nogle af dem, som du ligesom ikke kan læfle for og det betyder egentlig mere for mig end at at øh, at alle ved hvem jeg er eller hvem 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 Solen er på den måde også øh, altså jeg er også en øh, jeg vil ikke sige at jeg er, er indadvendt, men jeg har jo også en altså jeg sætter stor pris på også at kunne være kunne være privat og ligesom øh, altså bare øh, altså Bare en af dine gode til... venner siger jo, du fortæller ikke særlig meget. <laughs> Nej, men og det er det, jo... <laughs> ham talte jeg med før. Jamen, jeg kan også godt lide, at øh, jeg behøver heller ikke altid at... Altså, nu kan man sige, nu sidder vi her, nu snakker vi jo virkelig dybt, fordi vi har tiden til det. Og det er også fedt at gøre det, når det er et forum som det her. Men jeg har heller ikke brug for at hele tiden fortælle om alt, hvad jeg laver. Og, altså... Jeg vil sige noget sjovt i forhold til det, du sagde. Fordi jeg, jeg taler til mine venner om det her. Når vi har lavet et eller andet, der har været helt flyvende, så vandt vi jo tv-prisen for yeah. eksempel for at sætte af, og vi yeah. var fucking glade og flyvende og alt det her. Og kommer folk over jo, og så siger de, hey, bla bla bla, fuck, hvor fedt, og ros og bla. Men det sjove er sådan, at ros, det er meget nice, det er mm. fedt. Jeg kan meget bedre lide kritik, især mm. konstruktiv kritik, fordi så kan du faktisk forbedre noget. Mm. Kan ikke forbedre særlig meget mm. med ros? Men det sjove er, at der kan komme 100 mennesker klappet på skulderen og sige alle mulige ting, og så tænker du, nej, nah, tak, tak, tak. Fordi det meste, de egentlig roser dig for, ved du jo måske godt selv er fucking sejt. Mm. Så du tager den måske ikke lige så meget ind. Men mm. det sjove er, hvis der er en eller anden bestemt person, mm. der roser dig. Mm. Så kun faktisk i princippet sige det samme som ham, her for for 5 minutter siden mm. sagde, men du tager det helt anderledes. Mm. Og det er det jeg lidt hører dig sige, at præcis. behøver ikke alt det her Danmark og alle de her, men så længe de der, som du har kæmpe respekt for, mm. ligesom anerkender det og det og der. Nogle af de mennesker er også i Danmark. Ja, præcis. Altså det og det er jo til, til, tilbage til nu her med at komme tilbage med at lave, med, med at lave show. Altså og øh, altså, der var der nogen der er der nogen mennesker fra den danske modebranche og altså fra København, som deres, og det er alle, alle det er, som du siger, man er jo altid mega taknemmelig og tager ydmygt imod, når folk er glade for det, man laver. Men der er nogle mennesker, som man ved, du ikke kan påvirke, som ikke har noget at vinde ved at give dig props. <laughs> som ligesom, og det er jo klart, når de anerkender det, du laver, så ved du, okay, men så er det fordi, at der er noget, der har den nerve, som det skal have. Øhm, og, og som sagt, det, øhm, det, det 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 betyder mere, end at der sådan er, er hvad hedder det, masse, altså så og faktisk, så, og det kan også godt være, at det lyder corny, men så altså min altså min søn, for eksempel, som er gammel nok til selv at have en idé om, hvad han synes er fedt, og hvad han ikke synes er fedt. Altså, at han kommer og siger, fuck, det var fedt, det der. Det var virkelig, virkelig fedt. Nej, hvor var det fedt. Og rigtigt sådan, det, det, det. det betyder lige så meget. Når det er så også sagt, med nogle dejlige historier. Jeg bliver, jeg bliver sgu fandme inspireret og tager mig tilbage til alle mulige tanker, jeg selv har haft om mange ting. Så vil jeg faktisk rigtig gerne spille et nummer, Mm. som jeg måske tror, du kender, fordi jeg har hørt, at du kan lide fransk rap. et mm. nummer med fra PNL. 91 mm. 91's. Altså... Det er, grunde, så er det. det er kun på fransk, man kan lave sådan et track, som lyder <laughs> så godt. Var det på dansk, tror jeg kun måske en artist, der ville kunne lave det, det var måske Sivas. Ja. Yeah. Så er uh, nu spiller jeg det. PNL, 91's. Puh. Det er heftigt løjre. ikke? Altså, helt seriøst. Ja, det er vi sådan vi hører, en disco ja, med tror, fransk hører, rap og vi PNL. Hører, vi hører rigtig meget PNL på øh, kontoret for tiden, og øh, en af vores ansatte er flydende fransk, og øh, oversætter, altså, det er jo, rigt, det er jo rigtig grov løg, ikke? Men øh, på sådan en smooth French, French week. Men altså, hvis du ikke forstår, hvad der blev sagt, ville du bare tænke, er du gale fræk disco -løber? Ja, præcis. Hvad hedder det? Franske rapper, som I lytter meget til for tiden. Hvem er de? Jamen så altså, lige nu så, så lytter vi, så er det primært PNL, som, som vi lytter meget til. Og før i tiden, så, så, var det sådan, så har det været, altså helt tilbage var det jo fra Marseille og Mafia Can Frick, har vi også har vi også været forbi. Der var, de havde en fantastisk, de havde en fantastisk video, sådan fra, virkelig fra, fra Saint-Denis, hvor det er skuter og, og helt grove, ikke? Med gutterne, der står ude foran blokken. Og der er der en af dem, der står og, og hvad hedder det? Og rapper, mens han står og skærer shawarma. Okay. <laughs> så det er... Altså, det det jeg er... hørte jeg også i en podcast forleden, hvor Atlantis øh, snakkede om sådan noget med, at de så en video, hvor han stod og rapper i køkkenet, mens hans mor med og stod og lavede mad. Ja, ja, Og det præcis. var en af de største inspirationskilder ja. til ham, øh, hvad hedder det, for at rap og sådan noget. Ja. Og når du... Altså, ja det kan godt være, det er en podcast, det her, men man kan allerede visualisere sig det, du snakker præcis, om. Du. Præcis, ved. ja, men der er, sådan en, der, er lige, der er sådan en speciel klip, hvor han står og skærer det shawarma, og så tager han den der eh, automatiske shawarma-sav, og sådan hakker ud efter kamer, kameraet, hvor man er sådan helt... Øh, men det var øh, altså nogle af de tyske rap-videoer, ja, hvor de også bare bevæger <laughs> kameraet. Du ved, for eksempel, hvis han gør et eller andet her, så gør han så bevæger de kamera herover og sådan ja, ja, noget. ja men, øh... det er noget deep shit, øh, hvad hedder det... Øh, dansk rap, Ja. Det er sjovt, fordi jeg ja, ved, du er into it. Ja. Jeg ved, du har været der siden øh, skiftet fra øh, Suspect lige pludselig blevet til BOC og alt muligt og, og LOC og, ja. og men. også før det for den sags skyld. Ja. Hvad, hvad lytter du egentlig til at rap, og hvordan, hvad synes du egentlig om, om okay. alt det, der sker? Fordi at, øh, jeg startede jo i 2010, ja. men, og hvor det, de ikke, ikke rigtig spillede. Øh, det er ret rap. sjovt det der, fordi faktisk så, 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 så hvad hedder det... Så altså, jeg er jo sådan, vi er selvfølgelig vokset op med wu og, og, og NASA og alle de der ting, men så da vi var relativt unge, blev vi sådan, det var da DJ Typhoon havde Boulevard Connection, og, og altså, det var et par år efter, at DJ Noise han vandt DMC, men det var ligesom, der var jo sådan en, der var jo sådan en pladesamler-vibe i København rigtig meget. Og, øhm, og der blev vi med ligesom, den der butik, hvad var den hed? Jamen, der var Boulevard Connection, var og der, ikke noget var Blackout, eller sådan noget. og der var... Øh, der var, hvad hedder det? Der lå en på studiestræk, kan du huske det? Jo, præcis, som hed... Øh, Blackout, var det ikke det? Nu? Der var, der var loud, og der var, der var ligesom sådan... Der var bare et miljø for at købe menu, og der blev vi ret... Altså, Ret hurtigt kom vi ind på sådan noget, altså virkelig sådan noget underground, hvad hedder det, vinyl, øh, New York shit. Og der var vi med det samme, var vi bare sådan noget, fuck dansk rap. Altså, fuck dansk rap. Øh, altså, og, jeg, øh, altså, man lyttede ikke til dansk nej, rap. I, ja, i, sådan, altså, øh, i ghettoerne, bror, det er det, der er det syge dance rap nu, hvis jeg skal lige fortælle dig noget, bror. Ja. Der var rappet i ghettoerne, eller du lyder, først og fremmest, så lyttede du ikke til dansk rap. Nej. Nummer to var, hvis du ville rap, så var du ham der, den største nørd, der overhovedet kunne være. Yeah. Altså, det er ham der, folk kigger på og griner af, og jeg tænker, yeah. din fucking nørd. Yeah. Hvorfor rapper du? Yeah. Det sjove er, at det der, jeg har snakket med mine venner om det, fordi vi lyttede hvis vi skulle lytte til noget, så var det LOC, Suspekt, og det var okay, men det var stadig sådan et, tag dig sammen. Vi lyttede til Biggie Tupac, yeah. bla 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 bla. Ja, Tupac, han var målt, det <laughs> teknik også faktisk, yeah, ja, præcis, var præcis. også fucking boom yeah. booming, når det yeah, skulle præcis. være lidt dybt. Præcis. Men prøv at lægge mærke til nu, nu er det ikke flot, hvis du er fra et eller andet sted, og du begynder rap. Måske lige i starten, hvor man ikke er boomer og sådan noget. Men læg mærke til det, der har ændret det, tror jeg. Mm. Det er, at lige pludselig er der kræftet med rigtig mange penge i rap. Mm. Og når noget bliver profitabelt, mm. så er det lige pludselig ikke kikset. No. Så er det lige pludselig ikke noget. Så når man ser rundt omkring, at danske rapper, boomer, der mm. er designer, der er det hele dit der, yeah. der, så er det lige pludselig blevet sådan en ting, okay let's go with it, du ved. Og alt er blevet også nemmere, du ved, sådan noget med, i forhold til indspil og yeah, video og alle de okay. her ting. Men du tænker mig, der er Ja. Der spillede de altså ikke rap i øh, på diskotekerne no, og sådan. No, no, no. De spillede ikke øh, rap rigtig i radioen på den måde. Så var det noget mainstream noget, og yeah. bror her, rap har overhældet rock som verdens største genre, og hvis du bare går på Spotify i Danmark, det er jo rapmusik, der har, altså der har, er har pop, mm. altså det er jo blevet pop, mm. i forhold til, hvor, hvor populært og hvor mainstream det er. Jeg havde måske set den komme, selvfølgelig, dengang jeg lavede det, men tænk over, en situation vi sidder i nu, og det sjove er, at når rap er så stort, så begynder alle de her andre øh, kulturelle ting, som det du er inde i meget, og skating og alt det her rundt om, lige pludselig at blive mainstream. Mm. Og jeg har det sådan, de mennesker, som, ser, som er ægte with og autentiske, de kan jo ikke lide det, fordi rap har jo altid handlet om autenticitet mm. og holde det ægte. Men jeg er fucking glad for, at mm. det er blevet så stort. Fordi det betyder bare lige pludselig, at vi alle sammen kan benefit af det på en måde. Når man snakker med for eksempel med folk fra UK, mm. de er jo sygt glade for det. Fordi lige pludselig, så er det en way out. Vi kan, I mm. stedet for at lave alt det her, så kan vi lave de her ting. Mm. Så det var bare det var sådan en indskud sætning yeah, yeah, til det. det var. Men, men, og jeg tror også, at en stor forskel, altså der hvor, at, der, hvor at, altså sådan, øh, altså, der var en, som jeg ligesom altid syntes var, som var interessant, og som havde et andet point of view, og det var, hvad hedder det, og det var, og det var Streetmass, og det var jo fordi, at det som Streetmass han var into, det var jo, hvad hedder det, det var, hvad hedder de, non-fiction, og, og Jedi Mind Tricks, og de der underground New York ting, og det var ligesom, og jeg kan huske, da han, første gang jeg så ham, hvor det sådan, der er den danske Altså, øh, pølle, open rå rap med, hey, hvor det går. De var sådan noget, hvad fanden sker der? Fordi det var raw. Og da han ligesom begyndte at bruge noget af hans knowledge på at hjælpe nogle af de her nye kids frem, var det jo der, hvor at det, det, var der, hvor det blev interessant. Altså, altså øh, BOC og, og Chivas og nogle af de her, da de kom frem, mm. der begyndte det jo at blive interessant, fordi at det var de to, de brød de reglerne og skabte deres eget. Jeg kan huske som det var i går, det er ni år siden nu, jeg sidder og, og, og ser på YouTube, og mm. så popper de frem. Mm. Og så sagde jeg bare sådan der, jo, hvad fuck er det her? Det der. Jamen, det er fordi, du det, skal tænke på, når man, når man lytter til dansk rap. Ikke? De definerede det som grime. Ja, det startede de med præcis, det er det. med forgrunden, af Benny James ja, ja. også har, har UK-baggrund, men ja. prøv at lægge med til det her. Da jeg hørte hørt det der. Min første tanke var bare, at det de rapper om, det er rigtigt, mm. men de rapper, jeg har hørt før, danske rapper, når de snakker om, jeg laver din dame, jeg gør dit, jeg laver penge, jeg sad bare og tænkte, hold nu din fucking kæft, du laver ikke en skid, mm. derfor var det ikke særlig relaterbart, mm. men begynder du at se, de her kids, hvor de var fucking unge, jeg var også selv ung, mm. de er lidt yngre end mig, så jeg tænkte jo, det her, det kan noget. Det er nyt, det friske, det ægte. Mm. Jeg føler, at det de ting, de snakker om. Mm. Det er rigtigt. Ja, og de er Derfor, skabt, det var deres eget sprog. Deres eget det sprog. Var ikke, lingo. Det, var ikke, det var ikke at prøve at lave sådan noget, okay, øh, øh, whatever, han, han rapper sådan her, han rapper sådan der. Nej, nej, fuck det, vi men, laver læk, vores eget sprog. Men læg mig til starten, det boomede jo ikke bare med det samme. Nej, nej, Det er jo først i sidste bog. Men altså med alt det respekt... Jeg kunne ikke lytte til, for eksempel, jeg kan rigtig godt lide ham som person, så, men for eksempel, jeg, jeg kunne ikke lytte til Pervers. Hmm, nej, eller, nej, nej, men et eller andet jeg. andet, du ved. Fordi det bare ikke relaterbart for mig. Men lige mm. pludselig så begyndte der at komme sådan noget musik frem i Danmark, hvor man tænkte, jo, det her shit, det er det, der kommer tættest på New York, eller whatever det nu var, eller også England for det skulle skyld. Mm. Jeg grew jo op på øh, Kano og Dizzy ja, Rascal, præcis. og alle de her, du får, øh, Så lige pludselig så skete der noget, og det, det er så sjovt, fordi jeg vil rigtig gerne spørge dig, om det sådan... Øh, jeg ved, at du går op i det, men jeg ser dig ikke rigtig poste det og gøre det. Hvad, lytter du egentlig til det nye danske rap? Sådan, du? Jamen altså, øh, jeg, hvad hedder det? Øh, altså, jeg, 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 vil også sige, at jeg prøver at holde mig opdateret så godt jeg kan, og selvfølgelig følger jeg med i, hvad, hvad, hvad hedder det? hvad Oliver laver, og jeg prøver at følge med med Gilly. Altså og, Casey, ikke? og, Ja, Casey. Du har også og, lavet collab med og, ham. Jamen, altså han er jo også en, en... Han er jo, altså, er jo sådan en, der ligesom også har været omkring Solan og, og er en homie til brandet. men så, så vil jeg sige, at altså... Sådan for nylig, som noget, jeg ligesom... Et nummer, jeg har stukket på for nylig, det er, hvad hedder det det er AMG sound med mellemfinger. Er det rigtigt? Æ, fordi det er så grovt og fordi, at det, fordi der er så meget energi i lyden, og det er jo det som når du nu snakker om pervers, der og alle mulige, og det er ikke fordi man skal sidde og sige, hvad man ikke kan lide, det er jo sådan set irrelevant. Han er en god rapper, men ja, det bare ja, altså. Men det som og det handler om rigtig mange ting. For mig der energi er fucking alt. Og man må bare sige noget, der er en fucking energi i det, der, der er en fart, det vil fremad på en måde, som, altså du kan ikke ignorere det. Mm -hmm. så kan det være, at du er til det eller ikke er til det, men du kan bare ikke ignorere det. Øhm, og det... Øh, det har Der er jeg også et det, rigtig tungt nummer. Jeg synes det er et så fucking dumt Så du altså. du fucker med mellemfingermusik. Jeg fucker med mellemfinger, men specielt det der nummer. Specielt det der, specielt nummer. Det der nummer. det er sjovt fordi at under uh, for meget så prøver jeg jo at uh, uh, næste gæst prøver jeg at få steps in ind fra mellemfingermusik uh, ind i podcasten. Let's go. Um, og hans partner uh, Branko, yeah. som også begge to albummudige. Yeah. Hvad så hvis jeg siger til dig at uh, næste nummer er et nummer med Branko? Feed hey, Benny Jams Okay, det er rimelig perfekt så. Men er et nummer, som ikke er hårdt ja. Som er meget wavy Jeg hørte det, da jeg var i Italien Jeg var i Pisa, Toscana-området Sammen med alle serberne Jeg har sådan et serbisk hold <laughs> Nogle af dem spiller på baskelandsholdet Nogle af dem laver dit, nogle laver dat Vi var i Pisa Albumet var kommet ud Baba Business for Branko. Og det her nummer, ikke også? Det er ikke et af de mest populære, hvis du kigger på streams Men det var det nummer, sådan, hvor jeg bare tænkte Branko på sin ting, den hårde stemme, den hårde bars, hvor du tænker, ham her mener det. Ja. Og Benny, der bare, altså... Bro, prøv at høre det her flow og den her vibe, han lægger på det her nummer. Er du klar? Det hedder Væk og for Barber Business albumer Let's go. Shit, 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 shit. Jo. Pumpede den for meget, eller hvad? Nej, nej, det var en kælder, den der. Ud af det, så synes jeg, at det, Branko, han er den bedste... Og det er ikke for... Det er stadigvæk shout til alle de andre dogs jeg synes, han er den bedste i underverden, hans rolle. I underverden? Ja. Tjenko, han, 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 er bossen ud. i hvert fald, ikke? men Ali gør det fem Ailey, også Ailey, godt. Ali er the homie, altså. Shout out til Ali. Du, men uh, i underverden, så er det Branko. Ja. Det jeg føler, det er, sådan, det er the main boss, man møder i Tekken, det ved, ikke? Når man spiller Tekken, <laughs> så er han den sidste, man skal møde, det var <laughs> ham der, hvad hedder ham, det med stød i hår, ham der, Heiachi, hey, eller hvad fuck han er. Han, han er mine, han, har min, er Jedi mind ham der. 100%. <laughs> uh, Bro, der er en ting, der bliver snakket rigtig meget om i, i dansk rap, eh? yeah. Og det er, at der mangler nogle kvinder. Ja. Yeah. Um, jeg har snakket med folk om det, og vi har snakket lidt om, at det måske er, fordi i Danmark, der er kvinder rigtig gode til at hate på kvinder. Jeg kommer selv fra Serbien, hvor at, mm. når pigerne går ud i byen, så har de ikke noget imod at gå over til pigen og sige, hey, hvor har du flot kjole på, hey, og bare være cool over for hinanden. Okay. Og i DK, der er ikke nogen problemer med, at det lige spille en drink herover eller på en, eller hate lidt, mm. og bitch lidt, og snakke lidt lort, og bla, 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 Og det virker som om, at øh, det er også noget, der gør sådan, at de her, nogle af de her danske, øh, hvad hedder det, rap-kvinder, eller hvad man siger, har, har haft rigtig svært faktisk næsten forever. Mm. Øh, selvfølgelig har der været nogen, der har været nice og sådan noget. Mm. Men, øh, og så på den anden side, så har jeg det også sådan, for at være helt ærlig, der har måske heller ikke været talent nok. Hvordan ser du hele den der ting? Fordi alle pladselskaber vil jo... Altså, det er lige før, bare du kalder rap lidt, og du er kvinde, så vil de have dig og alle brands vil også rigtig gerne arbejde med det. Det er det, jeg har bare hørt, når jeg sidder til møder, og nogle gange er det sådan ligesom fremtvunget til, at det skal være sådan. Hvad, hvad synes du egentlig om det? Uh... Altså, der må jeg jo til at starte med så jeg at det uh, Altså, jeg har ikke ved ikke super meget om det, men min teori er nok lidt, at det jo ligesom afspejler sig, hvordan det er i resten af verden. Og man kan sige, at jo, der har altid været... Der har altid været altså på amerikansk har der jo historisk set, der har været LMC's igennem alle årene. Altså T på sådan hør på Lauren Hill's flow, når hun rapper, hun er jo yeah. vanvittig. Og der er nu, men, men, men massen har jo stadig været meget, meget lille i forhold til mandlige rapper. Men der tror jeg bare nu, at der også er sket nogle ting med, altså med Cardi er jo, et, er jo virkelig en, der baner vejen for, for kvindelige rapper, der igen kan skabe sit eget sprog. Og jeg er ret sikker på, at hvis vi har den her snak om to år, hmm. så vil der være et par minimum danske øh, MC's, som dræber den. 100 procent. Det er også bare sådan, fordi der hvor jeg kommer fra, så er det, jeg kommer fra, altså min yndlingsrapper fabulous, ikke? Mm. Det vil sige, det handler om bars, punchlines, mm. wordplay, men det handler ja. også om at gøre det lidt kommersielt, så det er stadig er ja, dejligt at ja, lytte til, vis. ikke? Um, og hvis du tager kvindig rapper fra gamle dage, så er jo Foxy Brown mm. og Lil' Kim ja, præcis. Det var det min ting. Mm. Og hvis der skulle komme noget af det i, i, i DK, så ville jeg også være klar til at fuldt ud at fuck med det og gøre min ting og tænke shit, Let's go with. It. Og det er der bare ikke. Så for mig handler det også lidt om det her med, at, at der måske ikke var kvalitet nok. Og det er også fordi prøv at høre, bro. Der er jo ikke noget ærligt snak der lyder ligesom det her. Prøv at høre. Nej. Det kan, kan du være. følge mig ja, med? men prøv at homie, jeg lover dig for, at det kommer. Fordi talent handler ikke, noget, det handler ikke kun om, at det er der. Det handler også om, at der bliver skabt en, øh, der bliver skabt en grobund for, at talent kan, kan, hvad hedder det, kan gro. Og der kan man jo også sige, at altså, øh, hvis du ser tilbage til, til, hvad hedder det, til, til BOC og de der drenge, de skulle skabe deres eget sprog. Det er ikke engang, det er ikke engang 10 år siden hvor man kan sige, at det skal danske kvindelige rapper jo også gøre. Og det er kun startet, og det så jeg så, så den, øh, den øh, så vi har det der inden for kort tid, det er jeg sikker på. Du nævnte Cardi B lige før. Mm. Har du hørt hende der hedder Tessa? Tessa okay. Mm. Hvad synes du om det? Jeg kan godt lide det, og hun er starten på det, fordi hun er er, der skal være en, der ligesom der sparker døren ind og siger, hey, fuck det, vi skaber Præcis. vores eget sprog. Det, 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 og, og, og det, øh, og det er all for, og jeg tror, hun kommer til at gøre, at der er en anden pige, der ser det, der siger, okay, fuck it. Finer. Nu er jeg stået inde i mit... Øh, i, øh, i, mit øh, i, mit, øh, i mit værelse og stået over for spejlet for mig selv, okay, det kan lade sig gøre. Men, men, det fungerer også, fordi hun prøver ikke at være alle gimmick, gimmicks og alle Prøv at prøver. Jeg er bare Vestegn-pigen. Præcis. Og det syge er faktisk, at hun kan faktisk godt få ud at rap. Sige, hun spiller. Altså sådan der, nu har jeg begyndt at lytte til det og sådan noget, fordi dame, hun smider det på nogle ja. gange og sådan der. Du var så i starten skulle jeg lige være sådan lidt, hvad sker der her? Jeg sådan en freestyle video men så var jeg sådan lidt, jo, hvor det er nice egentlig, at hun er... Først og fremmest, jeg kigger på rap. Ja, ja, præcis. Derefter, så selvfølgelig skal du også kunne tænke sådan, uh, yeah. du, ja, virker det autentisk? Yeah. Skal ikke have sådan noget gulddreng? Noget, som er sådan en, altså en, en ting, hvor de prøver at lave en gimmick. Nej, nej, en karikatur. Præcis. Mm. Det fucker jeg bare ikke så meget med. Mm. Så hvad hedder det? 100%, hun jeg kommer, synes også... Hun kommer øh, til at gøre, at andre kan se, okay... Det kan lade sig gøre. Let's go. Og så kommer du til at få nogen, der går i en anden retning også, end hvad hun har gjort, men så er så, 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 øh, så just getting started. Så vi er begge to enige om, at øh, i hvert fald kvinderne skal nok komme, 100%. og dansk rap har... Altså, det har jo aldrig været større, nærmest, så det er jo for sygt, det her jo. Ja. Nej, det siger tallene jo. Altså, der er jo ikke noget at diskutere. Silas, du har taget track med. Ja. Nu skal du vise dit shit. Jamen rap shit, dit... Uh, dit du har taget noget med fra UK. Ja, yeah, men og det er fordi, også fordi, når du inviterer mig, du siger, at du, jeg skal vælge nogle numre, og nu har jeg haft Peter Belly med, som ligesom en, <laughs> en... som ligesom lagt op til, til, hvad hedder det, til, til noget, vi har lavet med Solan, og altså, jeg ved jo, du har været all about the, the, UK shit for a minute, og, og altså, jeg kan tydeligt huske, da, hvad hedder det, første gang, at Skepta var i København lige efter han havde lavet shutdown, så spillede han det var under distortion. Ja. Han spillede til to fester. Han spillede til Solandfesten og til din fest. Ja, den der I lavede jo den der under broen. Ja, i, I, I parkeringskeller. Ja. Æm, og øh, og jeg kan huske at, øh, at øh, i alle sammen kom ned forbi butikken øh, hvad hedder det dagen efter og high og øh, og altså hvor er han nu? Altså, der, der, er jo ikke noget disku, der er ikke noget diskussion. Han er en af de største rap-personligheder. Ikke kun rap, altså. Jamen, også, jeg fordi, mener, det, jamen, jamen, også fordi han har pakken med fashion og sådan noget. Han er ligesom en af the main dogs i verden nu. Mm. Øhm, og han har også grindet i mange år. Altså, mand han er gammel, er han? Han er lige så gammel, som jeg, er. jeg tror mere end det er, er han ikke det? Han er, han er 34, han er han det? det? er 34-35. Han okay. har grindet mange, mange, mange år, ikke? og blevet ved, og blevet ved, og blevet ved. Men det viser jo også mm. din connection også, at du, han var bare sådan der, da jeg mødte ham, med, jeg var sammen med ham i tre dage, var han sådan der, uh, we need to go to Soland, og sådan der, er alle brains i sådan, mm. yeah, ja, altså, ikke noget til suspekt, altså, jeg tænkte, nice, hvor du på, at du ved, og du ved, ikke? Kommer, ja, der så må en Jeg var sådan, okay, yeah. sig det, så prøver jeg. <laughs> Lige med, hvor meget du spiller det der, du ved, under jord her, der, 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 så har du bare styr på de, på di shit, du altså. Det er jo det, når man har været gamet i lang tid, så lærer man jo <laughs> folk, så, man folk at kende, ikke? Men ja, men, så Men, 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 tilbage til det nummer, altså med, fordi det er jo så ikke, det er jo så ikke Skepta, men det er jo, øh, et, et nummer, der kom, øh, kom, øh, lidt i kølevandet på, på shutdown, og det er, og det er Section Boys, lad os høre det. Det er Section Boys med Lock Off, de har jo skiftet navn til Smoke Boys. Ja. Og jeg hørte den faktisk også første gang, jeg var i UK, da jeg havde fået mit danske pas. Der var jeg så glad, så skulle jeg ikke have visum og sådan noget. <laughs> så var det <laughs> direkte <laughs> over til Wireless at høre det her nummer foran. Jeg ved ikke, hvor mange tusind mennesker. Prøv lige at høre det her. Okay. Jo, jo, jo. Så gammel er du heller ikke blevet, bro. <laughs> du har styr på dit shit, jo. Det håber jeg, det håber jeg. Du nævnte lige før, øh, når jeg tænker over det, så har vi alligevel kendt hinanden i mange år. Mm. Og du har fandme altid været totalt sej og supporter, over, hvad jeg har lavet. Guds mm. det første, det var jo, at du altid, øh, som mange gjorde faktisk, øh, begyndte altid at grine med mig, og de ting, jeg lavede. Og især sådan nogle Roskilde-videoer, hvor vi var pisse stive og rende rundt og sjov og hvad lavede. Lave. Ja, alle de der slags og sådan noget. Hvad hedder det? Ja, 100%. Hvad hedder det? Og uh, um, Du sagde i mens vi spillede, ja, men jeg kan bare uh, huske, tracket, jeg, så så ser du at du havde en historie. Jeg kan bare huske en historie, men jeg kan bare huske at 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 der begyndte at lære dig at kende, så øh, så var du du var over det hele ikke, og fuld energized Der bare, øh, bare gik for den fra day one og øh, så havde jeg opture så mødte jeg dig, hvor du grindede dit sidejob, som ikke var noget fucking øh, det var ikke noget øh, det var et job, som folk normalt vil være... Flover? Ja, flover. Jeg du har haft, var bro, jeg Du har haft. var afrydder på en natklub, hvor jeg var Jeg var til en eller anden, en jo, en eller anden middag, som et ting. eller andet galeri havde inviteret mig til. Mm -hmm. Som var helt high society og bla, bla Og du kom ind, du skulle bare tage en vagt som med afrydder. Og du bare var sådan, hey yo mand. Og du var stuk, fordi hvis du grindede, så kunne du betale for, at du kunne bygge de andre ting op, mm -hmm. som du laver. Præcis. Og... Ja, som vi har snakket om før, jeg altid har altid haft respekt for folk, som, kan, som, er klar til at grinde og arbejde hårdt for at nå deres mål. Bro, hånd på hjertet, du Jeg, jeg troede endda, du ville sige, at sælger på strøget. Fordi det har jeg også lavet. Det er altså en af de hårdeste, fordi ja. forestil dig at lave på en cykel på strøget, ikke? Og alligevel dagen før har jeg interviewet Kendrick Lamar, og folk går forbi og prikker hinanden på skolerne og siger, jo, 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 fordi du ved, hvordan vi er i Danmark. Er det den samme, det der? Er det ikke der, der lige foregårsinterviewet Kendrick Lamar? Bror, jeg har haft afrydder, jeg har haft cykel, jeg har haft McDonald's, jeg har haft Sunset, jeg har haft, bro, al slags arbejde. Og det syge er, at jeg har aldrig nogensinde, ikke engang et procent, ikke også, været flov over, hvad jeg har lavet. Jeg har faktisk haft det fucking sjovt. Mm. Jeg tjente rigtig gode penge faktisk, som mm. en Det kan du bare bruge. <laughs> med Altså du ved, tro mig, det var booming. Øh, hvad hedder det? Afrydder. Det var fucking sjovt, fordi det var alligevel nogen, jeg kendte øh, som eget mm. Så jeg fik rigtig fritøjler. Og du ved, jeg skal sige noget, men fuck det shit, du ved. Jeg siger det alligevel. Der var afrydder. Det kan godt være, det var der rendte rundt og tog glasene. Og det kan godt være, der var nogen, der rendte rundt og tog øh, og købte flasker for 15 lapper. Men det var stadig mig, der var i ihærdig nok til at skyde på mål. Og jeg kunne tage hvilken pige fra diskoteket, jeg havde lyst til. <laughs> Forstår du, hvad jeg mener? Fordi jeg var ikke bange for at skyde på mål. Fordi hvis du ikke skyder det. på mål, så, så scorer du ikke, du det var. Altså Så du, jeg kunne i morgen gå, selvom jeg laver alt, hvad jeg har lavet, og prøver at bygge min shit op, hvis det faldt ned, og jeg skulle over arbejde i juicebaren, som det jeg skoven. også har arbejdet, så havde jeg gjort det. Og ja. det værste er faktisk hånd på hjertet. Da jeg arbejdede i juicebar, var jeg faktisk meget mere glad. Ja. Og jeg tror, at glæden kommer også lidt efter årene, fordi du er aldrig rigtig glad, når du arbejder meget, meget stress og gør dine ting, og prøver, og der sker ting i livet. Men det skriner du nævner det der, fordi en anden en, der også mødte mig for første gang som afruer, det var jo Simon Lennet, der har Sunday, og ja, ja. Øh, Chateau Motel dengang, ja, ja, ja. og alle de her ja, ja. klubber, også, og alle de her, nu har de Søpavillon. Han kom jo også ind på, øh, på hvad hedder det, på, på, på KB3 var det, hvor han kigger sådan ud i siden, hey jeg kunne se det på hans han var sådan der, jo det er sgu da ham, der drugs. jo, han, han afrøder. Det var sådan, for real? Og jeg kunne bare mærke, det, var, fordi du kunne jo se på mig. Jeg skjuler mig, ikke? Nej, nej. Jeg kunne lige så godt bare gå bag i opvasken. Yeah. Du var. og, men det der var så sygt, fordi i samtidig så kørte DDS. På det er der mange andre, der ville have gjort det. Bro, jeg siger til dig hånden på hjertet, ikke? der er ikke noget værd. Det sjoveste, det er folk, der er på diskotek om fredagen og lørdagen. De er boomer, de bruger alle deres penge. Mandag morgen går jeg på strået. Ikke noget disrespekt til noget med at arbejde i Italiabutikken. butikken Og som jeg siger, ikke noget disrespekt til noget. Men det sjove er, at de gemmer sig, fordi de kan godt huske mig fra i fredags på klubben. Ja, du var ældre. Og de boomede 15.000 på de der ting. Og mandag har de brugt de penge, de lige har tjent, fordi du skulle spille Kong Gulerod. Hvis de så ikke prøvede at gemme sig bag disken, når jeg gik forbi dem på strået, jeg vil have meget større respekt. Ja. Fordi du er bare ikke komfort nok i dig selv, forstår ja, du, hvad jeg synes. mener? Og det er også det, jeg tror, med hvad jeg altid har lavet, og du altid har lavet, som er essensen af mange af de ting, vi laver, det er prøv at prøve lige lige hvordan vi vender og drejer det. Så vores rejse vores rejse, men vi har aldrig nogensinde var flove over det. Mm. Kan du føle mig? 100%. Og det er, hvad det er. Det er, det er bare realiteten. Altså, jeg vil ikke være for flov til at arbejde nogen steder. Jeg tænker også, at jeg kan se det på dig selv også. Altså, du... Jeg har haft den. Jeg har også været flaskedreng. Jeg har også... Præcis. Jeg har arbejdet øh, hos øh, UPS ude på deres pakkecentral og stået og fyldt øh, <laughs> læsbil op med papkasser. Med, du fyldte altså, den ikke op med nogle andre ting, end de ting, der skulle Nej, jeg blev fucking taget ud af homiesene. De var bedre til det end mig. Men altså, og det er jo det, hvis du kan grinde med noget, som er bare din, igen det er rejsen, du grinder med noget, som gør, at du kan få lov til at lave, lave det, du rigtig gerne vil. Mm. For når du laver det, du rigtig gerne vil, så skal du også grinde. Det skal. Så skal du arbejde hårdere? Der er, end, ikke, der er altså, ikke noget værende folk, der siger til mig: "Jo bro, du har det rigtig godt, du laver dit, du laver det, du laver." Så siger jeg altid til dem hånden på hjertet. De 80% af det, jeg laver til daglig, det er fucking kedeligt, fucking det er ikke sjovt at sidde på en bærbar, det er ikke sjovt at skrive, det er ikke sjovt at lave post, fordi jeg kommer fra dage, hvor social media ikke fandtes. Mm. Men det er bare det, det er. Men til gengæld de sidste 20%, når vi har lavet det der event, eller står til eventet, eller sidder her som, som med dig i dag, og, og alle de her ting, ved, så tænker du bare sådan der, jo, prøv at høre, de der 20%, vi alligevel ånder og lever for, fordi at det er meget nemmere at bare gå over og have et 9-17 arbejde. Fordi når du har fri, så har du faktisk fri. Men vi har aldrig rigtig fri, fordi vi det. lever vores din arbejde. Hjerne, din hjerne er dit arbejde. Præcis. Den, den holder ikke pause. Så. Præcis. Dybt, dybt, dybt. Med alle de her dybe tanker. Mm. Bæredygtighed. Mm. Du har en uh, linje, der hedder Logic. Jeg har en linje, der hedder Logic, som er Solans entré ind i bæredygtig produktion, men faktisk er det sådan så, at det vi har lært ved at lave det, har gjort, at nu er 70 procent af alt tøj, vi laver, er produceret bæredygtigt. 70 procent? 70 procent. Wow. Det er noget, vi ligesom har holde lidt igen med at tale for meget om. Jeg har, jeg har godt lagt mærke til, at der er mange af de ting, I laver med bæredygtighed, som jeg er sådan lidt low key med. Ja, og det er egentlig ikke, fordi jeg har det helt klart sådan her. Hvis jeg skal, Hvis vi skal ligesom få, få den næste generation til også at vælge det rigtige valg, så bliver vi også nødt til at kommunikere, hey, vi gør det sådan her. Mm. Det er ikke, fordi du skal vælge Solen, men du skal tage stilling. Mm. Øhm, så... så øhm, så, så, er nu vores målsætning for de næste kollektioner, det er, at vi gerne vil op på 100% inden for, inden for to-tre kollektioner. For hvor så, så det er... Og, og, altså, det er simpelt nok. Der er ikke noget alternativ. Ja, ja, Det er jo ikke sådan noget med, skal vi, skal vi ikke? Det er bare Jamen, vi alle... lever jo også i en verden, hvor, hvor hende, den unge der, hvad er det, hun hedder, hende der var ude og preach, hvor vi har voksne mennesker, som på internettet sviner hende til for at sige hvordan kan vi leve en som <laughs> helt anden story. hvordan kan vi leve i en verden hvor voksne mennesker faktisk bliver sure og en, en ung kvinde der ytrer sig om ting som faktisk er rigtige? ja men det siger bare altså det og det, er det vi skal ikke gå ind i den her. Nej, det, så. men <laughs> men jeg vil bare sige til til alle jer der har et tøjfirma mm. hvis i ikke er i gang med at lave en omstilling til at lave jeres produktion bedre jeg forstår det ikke mm. og det er stor lille alle sammen der er ikke nogen diskussion. Det handler bare om at komme i gang. Tøjindustrien er nogen, der forurener rigtig, rigtig meget. Alle skal bare prøve at gøre det bedre. Der er ligesom ikke Ingen noget at diskutere. Tvivl. Har du overvejet øh, at blive veganer nogle gange? Ja, det har jeg. Øh, hvad holder der fra og det? Jeg, jamen, altså nu, øh, jeg spiser ikke, øh, jeg spiser, jeg, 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 vil sige, jeg er i en alder, hvor jeg ikke definerer mig med, hvad jeg spiser, fordi... Jeg er træt af, at folk siger, jeg spiser ikke det, men jeg vil gerne have det alligevel. Eller, eller, nej, ved du hvad, jeg er faktisk ikke træt af, hvad andre folk er, men jeg er træt af at høre mig selv sige, jeg spiser ikke kød, og så er jeg inde hos Frederik, som laver et eller andet lækker kød, og så har lyst til at spise det, og så spiser jeg det. Mm. Men som udgangspunkt, så spiser jeg ikke, jeg laver ikke selv kød derhjemme. Vi spiser fisk og grøntsager. Mm. Øhm, men der er ikke noget ideologi i det for mig. Men det er klart, at jeg har tænkt over og spise helt vegansk, men lige så meget for, at min... Altså, det er jo også... Folks kroppe har brug for forskellige ting, og jeg har svært ved at nedbryde kød. Specielt rødt kød Nito. har jeg svært ved at... Øh, hvor at øh, fisk og lidt kylling, det er sådan... Øh, det, det, det er okay. Undt, øhm, men... Men, altså... Ja, folk skal gøre, hvad de vil. Jeg tror, at man kan sige det gode nu her, det er, at, at folk tager stilling og mm. at det ikke er tabu til Det er ikke sådan, at man, okay, du er vegetar, hvad er altså, Nej, men sige... også bare respektere en anden ting. Altså, jeg har også tænkt rigtig meget over det, især fordi så sidder man og ser de her dokumentarer, og så begynder man at tænke lidt over, når man spiser. For eksempel, når jeg spiser kød, kan jeg bare mærke, hvad for oppustet. Jeg har haft fucking mange problemer med forstoppelse mm. og sådan noget, hvor man virkelig sådan der, det, altså, man siger jo, at maven, det er din anden hjerne, mm. og hvis din mave har det godt, så faktisk ikke, så er du faktisk glad. Mm. Altså og rigtig øh, lykkelig. Mm. Har du lagt mærke til, når du har problemer med maven, så er du sur. Det er en af grunde, når du er det, sulten. Det... Æ, jeg kender folk, ikke? Ikke en som af... mig selv, men jeg kender folk, der når de er sultne. Det er et andet menneske. Ja. Yeah. Altså, hvis noget, de får men det de er, det er faktisk en af grundene til, at jeg ikke <laughs> spiser kød. Det er faktisk Præcis. Uh, lige så meget, hvordan jeg har Og det. Og så er det også bare fedt, du ved, at, at det gør noget. Øh, men for mig er det bare... Det er sgu også lidt besværligt. Hvis jeg skulle blive veganer, ikke? så skulle det være sådan noget med, at jeg får sådan nogle mealboxes ind. Øh, morgen, øh, formiddag, aften. Som bare ligger klar, hvor man laver bare du, kan lave laver der det og varme det. mad ellers? Jamen jeg har jo altså... Nu flækker min ven og grin fordi ej, han skal bare ikke høre det her interview. Men jeg, har jo, jeg, er, jo, jeg er jo kendt for at jeg altid på en eller anden måde flet ind. Og jeg har grundforløbet som kok, når jeg møder nye mennesker. Boom! <laughs> og øh, der, kom der kom den jo selvfølgelig øh, Og øh, jeg skal også altid nævne At jeg har to virksomheder øh, Det er drugs når han møder en ny mennesker, Især hvis han har fået lidt at drikke øh, øh, Jeg har to virksomheder Men det er jo fordi Bro det er bare fordi Jeg er blevet til at klære dem af. <laughs> Det handler om at Jeg aldrig nogensinde tror Jeg vil være hvor jeg er Hmm. Så det er vigtigt for mig, fordi når du kigger på mig når du hører på mig, så er der bare ikke Den samme respekt, som når du siger Jo, jeg har to virksomheder, bro Jeg har jeg været selvstændig i ni år yeah. Ej, så snakker folk lidt anderledes, hvis vi har nogle andre samtaler Og så på en eller anden måde Man snakker altid om mad, og så er det sådan lidt Ja, yeah, jeg har grundforløb som kok, jeg arbejder som kok bla Og det er bare ulækkert, fordi man kommer jo altid til at tale om mad Ligesom man taler om vejret yeah. Så er det bare, selvfølgelig er jeg jo ikke øh, Meteorolog, eller hvad det hedder øh, Nej. Men, øh, her Men på Mad. Ja. Dyrsteder, du spiser i København. Og billige steder, som boomer. Så nogle tips og tricks til befolkningen derude. For at du. Ja, men jeg vil sige sådan her, hvad hedder det, billige steder. Der er der Hellesost i Helles Ost? Hellesost. Hellesost, som laver en min sandwich som er, et, hvis du forestiller dig et råbrød, hvor at de der 60% i midten, dem har de ikke bagt. Så det er det bare toppen og bunden, men stadigvæk formet som et råbrød. Så slicer de den på midten, og så laver de en fucking dope råbrød sandwich. Hvad er der i den? Jamen, så er der, så, hvad hedder det, jeg kører den med, noget, med lidt, lidt ost og lidt øh, rucola og pesto og, og lidt Så tager de altså, oliven med mandler i, som de flækker og lægger i, og lidt soltaget tomater. Men det lyder stadig lidt dyrt, i forhold til hvad det er. 50, jeg snakker om nej, de der slumsteder. At 50, vi snakker en om sådan noget en 50, Columbia på Vesterbro, Indisk Pakistan. Men ved du hvad, tænkt over den anden ja. dag? Før Skala blev revet ned. Ja. Kan du huske, der var sådan, en, der var sådan et uh, noodlespot? altså, det var Skala. Alle butikker <laughs> i Skala var done. Det var det var sådan, uh, der var til gengæld den der smoothie-forretning. Kan du huske den? Ham der radius, der ligger på Vesterbro. Var det den i Skala, eller? Ja, det er jeg ret sikker på, at men han startede der. Men i kælderen, der. nederst af rulletrappen, der var der der var der et noodlespot, ja. vietnamesisk noodlespot, hvor det var tre damer, der havde det. Og selvfølgelig og er de var så fucking sure. Altså, de var så sure. <laughs> og så, hvad hedder det, og de, altså, primært kunderne, der var dernede, ikke? Det var, det var, altså, det var, hvad hedder det, The Brothers fra Victoria Gade, og vi ved godt, hvad de laver, ikke? Og det var dernede, hvor de ligesom connected, shaked hands, fik grub, og uh. så tilbage på, uh, på at bare være top boy, ikke? Roadman. Ja. Uh. Altså, og det var virkelig sådan noget, det, var, altså, det var sådan noget, det var 30 kroner for en... Uh, en sådan en, uh, en uh, -skål, der var på størrelse med... Altså, det var sådan en spand, du ikke? og den, og det var, det var en billig grub. Den er det desværre ikke længere. Uh, Dear grub? En dyr grub. Jamen, altså, jeg er jo ret klar på, uh, på Apollo, ikke? og det var også min... På hvad? Apollo i, uh, på Charlottenborg, og det er jo også min, uh, min brother Frederik, som har den, og det er et af mine, uh, et af mine, uh, mine, uh, mine yndlings, uh, yndlingsspots. Det er sjovt, fordi jeg går ret meget op i mad. Ja. Og jeg kender den, ikke? Er det en invite til mig, eller hvad? 100 procent. Giver du? Ja, 25. Ja, parterne flyver også jo, det er jo Nike Collabs, det hele. Oh, I wish. Ja. <laughs> jeg inviterer dig, jeg inviterer dig. Okay. Øh, men, øh, men, øh, men, altså, ja, generelt, så jeg kan jo det som, en, et, det, som et godt måltid kan, er jo være sammen med nogle gode venner. Mm. Mig og mine boys, mange af dem har jo også børn. Så det er jo sådan. Der, når du har børn, så fredagen, den er altid lidt hellig Så vi er jo et crew, som vi tit, hvis vi skal ud og spise og mm. drikke lidt vin torsdagen. Det er den, der boomer Lille Fredag. Jamen, fordi så kan du. Kom du kan også melde dig syg om fredag, så har du weekend. Men <laughs> melde dig syg, glem man. Ungerne, de var under tid. Men du ved... Og der, der, har vi bare et crew, og det... det Arh, du, behøver, det lyder, at, du kan se ind hjem, du lønne, kan få lønne. lidt vin, du kan få lidt mad. Og... Det lyder dyb. All good, ikke? Det er så fucking ærgerligt, fordi at, uh, vi skal jo til at slutte nu. Det, fortsætte, det, det sidste længe. spørgsmål, jeg har, ja, det ja. er talk of the town. Hvem er du fan af, først og fremmest af fodboldhold? Easy fra Madama. Ikke noget internationalt. Internationalt ja. og PSG selvfølgelig. PSG? Men ja ja. Altså, så fra Madama. Fra Madama og det Ikke faxe? Pff, fuck faxe. Nå, eller er det faxe der der ja. rammer den. Ja ja. ja det træner det? Ja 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 ja. Ja ja. Det er fordi en af vores en fra kontoret han er fra faxe og han snakker hele tiden om faxe. Nej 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 nej. Jeg tænker ja, på ja, at ja, det er ja. jo ham der træner. Han er ja, ikke stærk i ja. det. Men de prøver ligesom at få, uh, få en ting til at køre. De skal så også lige sige at jeg har jo en aktie at det min kone og hele hendes familie, de er, de er tung Amager, ikke? Så, okay, okay. Øh, men jo, fremad Amager. Fremad Amager og, og PSG, det er ja. fandme en syg collaboration. <laughs> er det ikke det? Jo, men så lad os, øh, lige når vi taler om talk of the town. Lorden er tilbage i København. Ja, men jeg har det Hvad dobbelt? siger du til det? Jeg har det dobbelt, fordi at øh, Young G, han er også fra Amager, ikke? Mm, er jeg er han. ikke fra Amager, men jeg har paid min dues på Amager. <laughs> Min svigerfar, han ejer en af Amars mest, leg mest legendariske bodegaer. Okay. Fairplay, Pusha 2, ja. Mads Mikkelsen. Fairplay, Legendary Spot. Homie er også fra Amar, mm. men jeg har... Fuld uh, Amar. Fuld Amar, men jeg bliver nødt til at flex på ham, fordi han ikke svarede tilbage på min showinvitation sidst, så jeg bliver wow. nødt til at ah. Jo, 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 vi kolder ham out nu. Skål for, for brormanden. Lav du mærke til, da han, kom, uh, da han blev signet til, til FCK, den eneste reshare, han lavede på hans story, det var Druxitos. Det var jo, ikke? Så jeg skriver lige til ham, men han skylder mig faktisk... Prøv at det her interview lige til sidst, ikke? Det handler om, hvad, folk, og skylder folk. Han skylder mig et interview til sat af. Så hvis han hører det her inter interview, så ring lige hurtigt, bror mand, ikke? Nej, hey, prøv at lade, du bliver nødt til at lave det interview. Jamen, jeg har jo ikke typen, der sidder og skriver til folk hele tiden. Nej, men han jeg, har brug for jeg, jeg, giver, jeg giver folk to gange. han har brug for det, det er altid flip the paging. Det starter, når yeah, du starter med at grinde. Hey, kan du det, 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 Men hvad tror du, flip tror, han tror, der kommer til at boom? Øh, Fodboldmæssigt. Jeg håber det. Og jeg vil sige det sådan her. Hvis han kommer til at boom, så kommer det til at være... Så kommer alle til at sige, jamen det har jeg hele tiden sagt. Er vi enige? Mm. Ja, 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 selvfølgelig. Everybody loves the comeback kid. Ja, ja, ja. Og ham der, han har muligheden for at være... <laughs> the comeback kid of the century. Mm. Uden tvivl. They all men det er him. jo bare så vigtigt for Superligaen, at han kommer tilbage. Altså, altså, fordi den er femte Superligaen. altså, ja, og, og, og al, al, respekt, jeg er jo ikke, fodbold er ikke min stærke, men dude, hvis han tager den, mm. comeback story of the century. Normalt, way. Er du klar til noget til sidst? Ja. Yeah. Du sagde Top Boy. Ja. Yeah. Lige før. Ja. Yeah. Har du set serien? Selvfølgelig der er jo en top boy, den nye ude nu, Drake har finansieret, og ja, bla, bla, bla. Og med det så sagt, så vil jeg først og fremmest sige tak til dig. Tak fordi jeg lader mig komme. Og tak for alle dine fantastiske historier. Især den med druk som afrydder. <laughs> den var altså dyb nok. Og så vil jeg sige tak til alle seerne derude, der har lyttet med. Især hvis du stadig lytter med, fordi så er du bare en af de mest benhårde derude. <laughs> det er det første gang, jeg laver en podcast. Jeg håber, I nød den. Vi kom igennem alle mulige ting, og her til allersidst vil jeg spille et nummer, som hedder Professor X. Det er for soundtracket til den nye Top Boy, og det er med Dave, og han optræder faktisk meget snart. Jeg tror en fredag i oktober. går ind på Facebook og tjek det ud, og jeg er faktisk med til at holde det sammen med Live Nation. Tusind, tusind tak. Prøv at høre, hvor god man er som rapper, og man er ikke engang ramt 23 nu. Prøv at høre det her shit, og tak for i dag. Tak for i dag.